Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. Hjertelig velkommen til Spørg direkte på DK4, hvor jeg har fået lov til at sidde her i den røde stol de næste to timer. I stiller spørgsmål, og jeg skal forsøge at svare så godt som muligt. Jeg vil også gerne prøve at svare kort og stadig uddybende. Det er lidt af en prøvelse, men jeg skal gøre mig umage. Spørgsmålene tækker jo ind her på min skærm, så indimellem må jeg kigge fra kameraet ned på skærmen. Der er både mulighed for at sende sms'er, der er også mulighed for at ringe ind. Du kan se det her på DK4, du kan også se det på YouTube, og hvis du kommer ind midt i programmet, jamen, så er det bare at gå ind på YouTube og se forfra. Men lad os starte med det første spørgsmål. David spørger, hvad er Nye Borgerlige's konkrete skridt til at sænke de stigende priser, som vi oplever nu? Jamen, vi oplever stigende priser som konsekvens af inflationen vi oplever også stigende kris priser som konsekvens af, at vi har høje energipriser. Det er ikke noget, man kan styre i Danmark, men det vi kan styre i Danmark, det er, hvor høje afgifter vi lægger på energi. Med ny borgerlighedspolitik, der vil vi øh, omfordele pengene, sådan, så danskerne får lov at beholde flere af deres egne penge selv. Det betyder, at en gennemsnitlig arbejderfamilie med to voksne og to børn med ny borgerlighedspolitik vil få 5.900 kroner mere til sig selv om måneden. Det er rigtig mange penge. Hvordan vil vi så gøre det? Jamen det vil vi gøre selvfølgelig på at spare noget af det fros, der er i det offentlige, og så sørge for, at vi får sænket afgifterne på el, som jo er noget af det, der stikker af i øjeblikket, afgift på benzin, som også stikker af i øjeblikket, lave en fast, øh, flad skat på 37%, eller, ja, 37%, og sørge for, at man ikke skal betale skat af de første 90.000 kroner, man, man tjener. Så det er øh, skattelettelser og afgiftelettelser hele vejen rundt, som... Ja, alt i alt det her og meget mere øh, betyder, at danskerne kommer til at få øh, flere penge på lommen, men det betyder så også, at politikerne må, må stramme livremmen ind. Med vores økonomiske politik er der besparelser i det offentlige, men der er faktisk også ekstra tilskud til det, som vi kalder kernevelfærd. Så hvis du hører folk sige, at vi vil bare øh, fjerne øh, hvad skal man sige, pengene til, til de ældre, pengene til sundhed, pengene til daginstitutioner osv., så er det ikke rigtigt. Vi afsætter. 43 milliarder ekstra til kernevelfærd. Så der er både penge til kernevelfærd og penge til skatteafgiftslettelser, hvis man følger ny borgerlig økonomisk politik. Så er der et spørgsmål en SMS, hvor der står: "Hvordan mener I, at vi skal erstatte naturgas? Skal vi tilbage til kulkraft eller oliefyrede kraftværker?" Nej, det skal vi ikke på den lidt længere bane. Så vil nye borgerlige rigtig gerne have kernekraft til at indgå som en del af den danske <coughs> af den danske energiplanlægning. Det vil vi, fordi vi jo har havvindmøller, vi har landvindmøller, vi har solceller, som man fra regeringens side og fra venstrefløjen side har pumpet op som om det er noget der kan redde Danmark i forhold til at blive fri af fossile brændsler. Men det kan det ikke. Vind og sol udgør kun cirka 10% af den energi, som vi forbruger i Danmark. Og det betyder, at 90% af vores energi kommer fra andre energikilder. Derudover er vind og sol af gode grunde ikke stabile energikilder. Vi får vindenergi, når vinden blæser, hvis det blæser for meget kan der være så meget energi og så meget strøm, at vi er nødt til at lukke eller stoppe for nogle af møllerne, øh, fordi man simpelthen ikke kan komme af med strømmen. Og tilsvarende, hvis det slet ikke blæser, jamen så er det svært at, øh, at få strækkeligt med strøm fra vindmøllerne. Og det betyder også, at hvis man baserer sig alene på vind og sol, så skal man have en meget dyr backup-energi øh, fra andre energikilder, Alternativet er jo at sige, at vi planlægger med, at vi i fremtiden kan have kernekraft i Danmark. Kernekraft i dag er jo langt sikrere end det har været tidligere. Der er sket enormt meget på kernekraft de sidste årtier. Vi har i Danmark øh, været, øh, ja, vi er i virkeligheden faldet bagud i dansen, hvis man kan sige det sådan, fordi vi siden 1985 har udelukket kernekraft fra den danske energiplanlægning, og det betyder jo også, at forskning nærmest ikke finder sted for offentlige midler øh, i kernekraft i dag. Vi skal tilbage, vi skal have opbygget øh, forskningsenheder, som kan understøtte den her udvikling, og så skal vi sørge for, at vi i fremtiden har kernekraft. Hvorfor skal vi det? Jamen det er, fordi kernekraft er stabilt, det er sikkert, hvis man ser på øh, hver produceret kWh, så er kernekraft eller energi fra kernekraft noget af det mest sikre, hvis man måler det i, og det er selvfølgelig lidt barskt, men i antal dødsfald per, per produceret kWh. Det er også en energikilde, som er grøn. Den udledning, der er fra kernekraft, er ikke bare CO2-neutral, der er intet CO2 i. Det er vanddampe, der kommer ud, og det betyder jo, at vi er helt fri for CO2-udledning, og vi er også helt fri for partikelforurening. Så kernekraft skal indgå som en del af den danske energiplanlægning, og det betyder ikke, at kernekraft skal stå alene. Vi kan sagtens have havvindmøller, når jeg siger havvindmøller, så mener jeg på havet og langt ude på havet. Ikke på land, hvor de generer de mennesker, som bor i nærheden men havvindmøller, og de skal selvfølgelig være selvfinansierede, de skal være privatfinansierede, så vi ikke har offentlig støtte hverken til den ene eller den anden form for energi i Danmark. Så er der en sms mere. Fylder religion for meget, for lidt eller lige til pas i det danske samfund? Jamen, religion er jo mange, eller der er jo mange forskellige religioner. Øh, set fra mit perspektiv, set fra nyt borgerligt perspektiv, så er øh, der er en religion, som desværre kommer til at fylde mere og mere i vores samfund, og som dermed også kommer til at fylde for meget. Jeg har intet problem med religioner. Jeg har ikke noget problem med, at folk er religiøse. Jeg synes, at man skal tro og tænke præcis, som man har lyst til. Og hvis man finder trøst i at læne sig op af en religion eller være troende, så skal man gøre det. Det, jeg ikke bryder mig om, det er, at man forsøger at pådutte sine sin religiøse overbevisning eller sine religiøse normer til resten af samfundet. Det, at vi har religionsfrihed, det betyder også, at vi har ret til at være frie for religion. Og, og der må man jo bare sige, at islam har meget svært ved at holde sig inden for privaten. Der er desværre alt for mange steder, hvor vi i det danske samfund har både af i forhold til islamiske særkrav. Og det er uanset om det er i svømmeundervisningen, om det er øh, på ligestillingsområder i øvrigt, eller om det er øh, ja, hvad vi ellers ser af, af særbehandling af øh, som bliver betalt med offentlige midler. Så, øh, så religionen skal presses tilbage i privaten. Til gengæld så har vi jo en, en dansk, altså vores egen religion. Vi er kristne, og vi lever i et kristent samfund hvor vores kristne værdier er grundlaget for den måde, vi lever sammen på. Ikke sådan, at vi bruger vores religiøse love og sætter dem over de demokratiske, men sådan, at det er en, en hvad skal man sige, en grundlæggende del af den måde, vi øh, lever sammen på, af vores værdier og vores normer. Og øh, det synes jeg, man skal have en forståelse for. Derfor ser vi gerne, at man får mere undervisning i Kristendomskundskab i folkeskolen ikke fordi folk skal blive mere kristne, men for at man skal have en viden om, hvad det er for værdier vores samfund bygger på og hvorfor der er øh, mennesker i den vestlige verden, som lever på en måde, og så er der folk i andre dele af verden, som lever på andre måder. Så mere kristendomsundervisning ikke for at vi skal blive mere religiøse og ikke fordi det skal være øh, missionerende eller forkyndende, men fordi vi ønsker øh, mere oplysning til danskerne, og også til danske børn og unge om, hvad det er for, for grundlæggende værdier, som vores samfund er, er bygget på. Så er der en sms mere, der står, hvad for verden gavn af fra FN og Sikkerhedsrådet? Noget af det, som altså, jeg kan sagtens forstå, at der er mange steder, hvor man, øh, hvor man godt kan være kritisk over for FN, og jeg vil sige, at i takt med at at FN har udvidet, øh, eller at antallet af lande øh, i FN er, er, er udvidet, er og man har fået nogle lande med hvor man kan spørge sig om, om det er rimeligt at de overhovedet taler om menneskerettigheder og øh, og beskæftiger sig med med de her verdensmål som FN nu har fundet på øh, det er jo typisk de arabiske lande som har har lidt svært med det her med ligestilling og hvad der ellers er af, af verdensmål i FN jamen så har FN faktisk øh, på nogle områder, nogle, øh, nogle evner og en viden, som vi godt kan gøre brug af. Når vi taler flygtningestrømme, så er der ikke nogen tvivl om, at de øh, flygtningelejre, som er rundt om i verden, og den evne, FN har til at koordinere flygtningestrømmene og sikre, at pengene kommer ud de steder, hvor der er reelle behov, øh, der har FN en opgave at spille. Hvis man ser på, hvordan særligt de europæiske lande har håndteret flygtninge- og asylpolitik de seneste ja, 10-15 år, så har det jo i høj grad været noget med, at man gerne ville sole sig i, hvor mange flygtninge man tog til vores hjemlande. Man var god, hvis man tog et stort antal flygtninge til Danmark, og man var mindre god, hvis man kanaliserede pengene ud til nærområderne og sagde til FN, nu må I sørge for, at pengene kommer ud der, hvor de gavner mest. Problemet er jo bare, at når vi tager flygtninge hertil, så Hjælper vi de få på bekostning af de mange, som er tilbage i nærområderne, på bekostning af ældre, kvinder og børn, som typisk er dem, der efterlades i nærområderne? Vi hjælper typisk unge, stærke mænd fra store mellemøsten fra Nordafrika og de mellemøstlige lande, på bekostning af dem, der så sidder tilbage. Og hvis vi hjælper en i Danmark, så er det cirka 10, vi kunne hjælpe for samme pris i en FN-flygtningelejr. Det er i min verden alt andet end godt. Når man så oven i købet kan se de store problemer, som de mennesker, der kommer fra Stor Mellemøsten, det man også kalder menabtlandene, altså Mellemøsten, Nordafrika, Pakistan og Tyrkiet, når man lægger de problemer oveni, som jo typisk er problemer, som er en konsekvens af de kultursammenstød, der er mellem islam og de vestlige værdier jamen så er, øh, er det helt vanvittigt at sørge for eller at sikre, eller hvad skal man sige, fastholde, at asylpolitikken bliver ført, som den bliver ført nu. Så det, FN kan, det er at øh, håndtere de flygtningestrømme, øh, der er rundt omkring i verden, sørge for, at der er flygtningelejre med øh, med midler til til dem, som er på flugt, som reelt er på flugt. Øh, og vi har jo så en opgave i forhold til at sikre, at pengene går til flygtninge i deres nærområde, og ikke at vi tager de få typisk, som sagt, øh, nordafrikanske og mellemøstlige mænd har til på bekostning af de mange, som så efterlades i, øh, i lejrene. Så er der et spørgsmål mere, en sms. Hvilke afgifter i den nuværende situation vil I sænke, og hvor meget? Tænker her på el og varme. Jamen, vi vil sænke elafgiften ned til EU's øh, minimumsniveau, og vi vil sænke benzinafgiften ned til EU's minimumsniveau. Øh, og når vi, når vi vælger de to afgifter, så er det jo fordi, det er nogle af dem, der er øh, der rammer danskernes pengepunkt allermest. Vi er et af de lande i verden, der har allerhøjst afgifter på el, og derfor betyder det rigtig meget for danskerne, hvis vi kan få sænket elafgiften. Så kan man jo spørge sig, jamen skulle man ikke sænke afgifter på alt muligt andet? Og jo, det kunne man godt, men vi synes, det er vigtigt at sætte ind der, hvor det rammer folk hårdest, og der er trods alt ikke nogen danske familier, som ikke har behov for el. Så elafgiften vil vi gerne sænke, og benzinafgiften vil vi også gerne sænke. Så er der et spørgsmål mere? Når vi nu skal være CO2 neutrale i 2050, vil det så ikke være en god idé, at der bliver sat solceller på alle flade tage i Danmark? Øhm, hvis det var sådan, at det var rentabelt at have solceller på tagene, jamen så ville flere benytte sig af det. Og hvis vi taler flade tage, så kan man jo også sige så skimmer det i hvert fald ikke arkitekturen. Problemet er bare, at vi med solceller skal altså bruge kæmpe arealer for at være CO2 neutrale i 2050. Det er jo ikke sådan at vi alene skal dække det øh, energiforbrug vi har i dag. Vi vil også i Danmark formentlig have et en stigende et stigende forbrug af af energi, og det vil man også i andre lande og særligt i, hvad skal man sige, i de lande, som er, er udviklingslande, og som stille og roligt bevæger sig op og får bedre økonomier, jamen der vil det øh, være evident, at de får behov for mere energi. Og det er jo også årsagen til, at jeg siger, at lad os nu sørge for, at kernekraft bliver en del af den danske energiplanlægning. Altså at vi, at vi sikrer, at vi i fremtiden kan få energi fra kernekraft, som jo er ikke bare CO2-neutral, men hvor der ikke udledes CO2 overhovedet, når der produceres strøm. Så er der et spørgsmål fra Charlotte. Hvad vil I gøre med de dyre priser på offentlig transport? Det burde være billigere end bilen. Det er jo så spørgsmålet om, det burde det. Fordi hvis det er dyrere at, at holde en bus i gang, som kører med en eller to passagerer, end det er at... Man sætter sig i sin bil og så kører derhen, hvor man har behov for at køre. Hvorfor skal det så være billigere at køre med bus, end det er at, at køre bil? Og det er jo, at der er langt fra, at det er, at, at, eller er billigere at køre bil, end det er at køre bus. Men, men, men sådan helt grundlæggende, så, så har jeg den opfattelse, at når vi taler offentlig transport, så giver det mening i de områder, hvor vi, ja, hvor vi er mange, der skal transportere os samme steder hen. Der, hvor man har mindre eller mere tyndt befolkede områder, der giver det ikke lige så meget mening. Og det er jo derfor, at vi blandt andet siger, at vi vil øh, fjerne registreringsafgiften på biler helt. Det har vi finansieret i vores 2035-plan. Og at vi vil sænke afgifter på både el og benzin. Og det betyder jo, at øh, de danskere, der bor ude i landet, hvor bussen ikke kører hver femte minut, og hvor der ikke er et økonomisk grundlag for at have den offentlige transport, som man har i storbyerne, jamen de vil få et langt lettere liv, fordi de vil få lettere ved at købe en bil, eller måske bil nummer to. Og de vil også øh, i højere grad kunne køre i bilen, fordi det, er, øh, ja, det, det koster færre penge. Så er der et spørgsmål fra Nikolaj. Hvad siger jeres parti til grænsen på maks 65 år ved flexjobber? Der bliver simpelthen svaret skyldig. Altså, jeg er jo en af de politikere, som øh, gerne erkender, når der er noget, jeg ikke ved. Og jeg, For det første for, er jeg ikke helt sikker på, at jeg forstår grænsen på 65 år ved fleksjobber. Jeg tænker, at øh, det handler om pensionsalderen for fleksjobber, eller at man ikke kan være fleksjobber, når man er mere end 65 år. Øh, jeg har Det er ikke noget, vi har taget stilling til. Men Nikolaj, hvis du nu ser med her live, så send mig lige en besked på Messenger, fordi hvis det er sådan at man er forhindret i at arbejde fuldt, men man gerne vil bidrage og gøre en indsats, så skal man selvfølgelig have mulighed for det, og det skal økonomien og vores offentlige system selvfølgelig indrettes efter. Så er der Henry. Hvordan stiller nye borgerlige sig i forhold til en legalisering af cannabis? Der kommer faktisk et beslutningsforslag i denne her uge, som handler om en prøveordning, hvor man vil legalisere cannabis i fem år. Det bliver en legalisering, hvor det er cannabis, som skal sælges fra steder, som er med uddannede mennesker under offentlig kontrol, kun sælges til danske, eller folk med bopæl i Danmark, og, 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 man skal være over 18 år for at købe det. Uh, og det er vi meget positive over for. Noget af det, som vi har af uh, ændringsforslag til det her beslutningsforslag, der kommer, det er på prisen. Beslutningsforslaget lægger op til, at, uh, at, at prisen på cannabis, hvis man sælger det fra det offentlige, altså fra de her skal svare til prisen på det illegale marked. Vi har den opfattelse, at vi gerne vil uh, underbyde det illegale marked. Vi vil gerne sørge for, at det ikke længere kan betale sig at sælge has på det illegale marked. Og derfor synes vi, at at vi skal benytte os af den, det konkurrenceparameter, der ligger i, at man kan gøre cannabis fra de her offentlige udsalgssteder billigere, end man har det på det illegale marked. Hvis man gerne vil det illegale marked til livs, jamen, så er det på prisen, man kan, kan gøre en forskel i det her forslag, som kommer i den her uge og som vi kommer til at stemme for, og som sagt med et, et ændringsforslag, øh, der ligger også det, at den profit, der vil være fra salg af cannabis, at øh, den skal gå til både til information og også til øh, til hjælp til folk, der gerne vil ud af deres misbrug. Og, og det synes jeg er gode formål frem for, som det er i dag, hvor øh, insekterne fra salget af cannabis hash øh, går til banderne. Så er der et spørgsmål fra Tobias. Hvad vil I gøre med det uran fra de atomkraftværker, som I vil opføre? Noget af det, man taler om, når man taler kernekraft, det er jo især, hvis man er bekymret for kernekraft, det er, hvad gør man med affaldet? Altså det uran, som ikke længere skal bruges, hvad gør man med det? I de fremtidige generatorer eller undskyld, i fremtidige generationers øh, reaktorer, der, der mener dem, der, der arbejder med kernekraft, at de vil kunne bruge øh, affaldet til, øh, i, altså i reaktorerne. Men indtil videre så er der affald fra reaktorerne, som man skal deponere, og det gør man i forseglede øh, tynder og det fylder relativt lidt i forhold til, hvad vi har af affald øh, fra andre energikilder. Hvis vi antog, at hele Danmarks strømforbrug skulle dækkes af kernekraft, et helt år, hele Danmark, al strøm, så ville affaldet derfra svare til ca. 12 kubikmeter. Og det svarer til indholdet af en, en lille varevogn. Så det er altså hele Danmarks strømforbrug på et år. Hvis vi så siger, at inden for relativt få år, jamen der vil øh, de nye reaktorer, altså de her 4 øh, reaktorer, der vil de kunne benytte affaldet til, øh, til energiproduktionen, jamen så er, vi, så er vi ret langt på det område. Og jeg synes, man skal huske på, at når vi taler øh, kernekraft og taler uraren, jamen så er der ret godt styr på affaldet. Når vi taler øh, forurene eller affald fra, øh, fra fossile brændstoffer, så er der bestemt ikke styr på affaldet. Der er en voldsom partikelforurening. Der er en voldsom øh, øh, forurening for de mennesker, der skal ja, grave miner og så osv., når vi taler kul. Øh, der er øh, forurening, partikelforurening, som både er i luften og i havene, som man ikke kan styre. Fra vindmøllerne er der vindmøllevinger, øh, som vi på en eller anden måde skal af med. I øjeblikket bliver de gravet ned. Jeg ved ikke, hvor mange, der har lyst til, at om 50 eller 100 år, at leve med med, ja, med en undergrund, som er fyldt med affald fra vindvølvinger. Så, så her har vi altså relativt lidt affald. Affald, som enten kan komme langt ned i jorden, og så er det væk, eller også så kan det bruges i de kommende generationers reaktorer. Og, og, og det er til at håndtere. Så er der et spørgsmål fra Kristoffer, som spørger: Vil du gå i regering, hvis der er blot flertal efter næste valg? Vi har sagt ret klart, at hvis Nyborgerlige bliver et stort parti efter næste valg, og hvis der er blot flertal, og vi håber selvfølgelig på begge dele både at vi bliver et stort parti og også at der er blot flertal, jamen så vil vi naturligvis øh, tage de ansvar, som følger med. Jeg synes, man skylder danskerne at, øh, ja, at give danskerne så meget valuta for deres stemmer som overhovedet muligt. Og bliver vi et stort parti, og er der et blot flertal, så vil vi også søge at komme i regering. Jeg tror, man får mere ud af at komme ind og, øh, og være en del af maskinrummet, få mulighed for at, øh, at flytte rundt på de ting, som man gerne vil have flyttet rundt på, så vi får trukket Danmark i en mere borgerlig retning, får løst udlændingspolitikken fra bunden, frem for bare at sidde udenfor og råbe op omvendt, hvis der øh, er en situation, hvor vi er et meget lille parti, jamen så risikerer man, hvis man går med i regering, at blive totalt overrulet af de andre og ikke få noget indflydelse. Men vores mål er selvfølgelig både et blot flertal, og også at vi bliver et stort parti, og dermed kan få lov at komme med i regeringen, og få lov til at, at få løst udlændingepolitikken fra bunden, og få trukket Danmark i en mere borgerlig retning. Så er der en telefon på vej, kan jeg høre. Det er Lars fra Sten Magle. Hej, Lars. Hej, Lars. Du er på telefonen nu. Hallo. Kan du høre mig? Ja. Vær så god at stille dit spørgsmål. Hvad siger du? Du er velkommen til at stille dit spørgsmål her. Er det Pernille Værmund? Ja, det er Pernille Værmund. Ja, det kan du høre. Ja. Jeg vidste også godt, at det var Lars på hverdag, så havde jeg set på det går via hjemmeside. Du skulle være der i aften. Du er direkte på live ja, her, Lars. jeg er Lars. direkte på fra Sjæt Magle. Der hedder det ude på Vesterland med lyd. Jeg kunne jo godt tænke mig, lige et øjeblik, lige et to sekunder. Ja. Jeg kan høre, at du har gæster i baggrunden, Lars. Er det rigtigt, eller er det et tv, der kører i baggrunden? der er røg forbindelsen til Lars. Vi tager en sms i stedet. Michelle spørger på en sms. Man er lige fyldt 18 år og er nu stemmeberettiget. Hvorfor skal man stemme på nye borgerlige? Det skal man, fordi det er fuldstændig afgørende for Danmark, at vi får løst udlændingspolitikken for bunden. At vi får et nyt asylsystem, så vi sikrer, at de mennesker, der kan få asyl i Danmark, det er folk fra vores nærområder, som deler kulturelle værdier med os, og at de mennesker, som ikke deler kulturelle værdier med os, fra Stormellemøsten og Menagtlandene, at de øh, får hjælp i deres nære områder. Så skal man stemme på os, fordi man øh, gerne vil sikre, at kriminelle udlændinge bliver udvist konsekvent efter første dom, og endelig, at udlændinge i Danmark forsørger sig selv. Det er de tre krav, vi har til enhver, som ønsker øh, at være statsminister med vores stemmer bag sig. Derudover så ønsker vi at trække Danmark i en mere borgerlig retning. Og hvad betyder det så? Jamen det betyder, at politikerne skal bestemme mindre, og at danskerne skal bestemme meget mere selv, også over flere af deres egne penge. Vi skal simpelthen sørge for, at den offentlige sektor, som i dag har et budget på mere end 1.100 milliarder kroner, at den spænder livremmen lidt ind. At alt det fros, der er i det offentlige, at det bliver skåret væk. Så siger vi, at halvdelen af de penge, som vi sparer der, dem giver vi tilbage til det offentlige, til kernevelfærd, til sundhed, til ældre, til alt det, som vi normalt ville forbinde med den offentlige sektor. Væk fra jobcentrene, væk fra mærkelige støtteordninger til erhvervslivet osv. Og den anden halvdel, den ryger tilbage til danskerne i form af skatteafgiftlettelser. Og, og det betyder, som jeg sagde i begyndelsen af programmet, at den almindelige dansk familie, to voksne, to børn, vil have med vores politik 5.900 kroner mere til sig selv om måneden. Så der er rigtig gode grunde til at stemme på nye borgerlige, både i forhold til danskernes frihed og tryghed, som jo klart vil blive forbedret, hvis vi får løst udlændingepolitikken fra bunden, men også i forhold til den ret, det er for danskerne, at få lov at beholde flere af deres egen penge selv, få lov til at sørge for, at man selv bestemmer, hvordan ens hverdag skal indrettes. Vi skal ikke detaljreguleres af politikere, og de skal ikke styre vores liv fra ende til anden. Der er plads til, at danskerne kan få noget frihed tilbage, også over deres egen penge. Så kommer der en sms mere. Kunne du ikke kæmpe for at indføre borgerløn til kronisk syge mennesker i Danmark? Øh, kronisk syge mennesker er jo mange forskellige ting. Det vi siger, det er, at vi, skal nedlæ vi gerne vil nedlægge jobcentrene. Vi vil gerne... Sørge for, at hvis man er syg eller nedslidt, så bliver man ikke pisket rundt i jobcentrene. Så bliver man behandlet og, øh, og vurderet af et uafhængigt lægefagligt råd, som tager stilling til, om man er for syg eller for nedslidt til at arbejde. Det skal ikke være sagsbehandler i kommunernes jobcentre, der sidder og håndterer det her. Og dermed vil der også være flere af de mennesker, som reelt er syge eller er nedslidte, som vil få en førtidspension. Enten en midlertidig førtidspension, hvis den sygdom, man har, er en, som man kan kureres for, eller en permanent førtidspension, hvis man er, som det står i spørgsmålet her, kronisk syg og så syg, at man ikke kan arbejde. En borgerløn er jo typisk en, en ydelse, som er noget lavere end førtidspensionen. Og jeg har det sådan, at hvis man øh, lever i et samfund som det danske, og er så syg eller handicappet, at man ikke kan arbejde, så er det ikke rimeligt, at man lever på en ydelse, som man ofte risikerer i overvis i dag som for eksempel kontanthjælpen, fordi det offentlige ikke vil understøtte, at man kan have en værdig tilværelse trods ens sygdom. Så er der en sms mere. Hvad er din holdning til aktieavancebeskatningen? Er det rimeligt at aflevere 42 procent i skat, når der allerede er betalt selskabsskat? Nej, det er det ikke. Vi vil gerne sænke aktieavancebeskatningen ned til 25 og det vil vi, fordi det er helt afgørende for, at vi får vækst og velstand i Danmark. At pengene ikke ligger i det offentlige og bliver betalt i skat, men at de kommer ud og virke i vores virksomheder. Hver gang vi danskere investerer i aktier, så investerer vi i virksomheder, som får en øko et økonomisk øh, lån, kan man jo kalde det. En økonomisk øh, ballast, som gør, at de kan investere. I det, som er deres, øh, øh, hvad skal man sige, skaber værdi for deres fremtid. Hvis vi afleverer pengene i skat til politikerne, så kan vi være ret sikre på, at det er det værste sted at forrente vores midler. Fordi der er ikke. Øh, positiv vækst i det offentlige andre steder, end at alting kommer til at koste flere penge. Forstået på den måde, at det offentlige bliver ikke mere og mere effektivt år for år. Til gengæld er der jo masser af virksomheder, som finder på nye måder at løse opgaver på, som bliver stadig mere effektive, som bliver stadig mere konkurrencedygtige og stadig mere prisvenlige. Så lad os sørge for at få understøttet dem, få pengene ud der, hvor de kan gøre gavn øh, for de danske virksomheder, og, øh, og så lad os sørge for, at det bliver mere rentabelt for danskerne. Der er jo noget helt urimeligt i, at hvis man tager en chance, som det jo trods alt er, når man investerer i aktier, man har betalt sin skat i første omgang, så har man lidt penge til over, også de penge, dem investerer man i aktier. Hvis man så skulle være så heldig, at øh, man får et positivt udbytte, jamen, så risikerer man at blive beskattet meget hårdt. Og det betyder jo også, at den villighed, der er til at investere i virksomheder og dermed låne virksomhederne nogle af de penge, man selv har i overskud, den falder. Så der er rigtig gode grunde til at sænke aktieavancebeskatningen, hvis man ønsker økonomisk vækst og velstand, og det gør vi i Nye Borgerlige. Så spørger Per, hvad skal vi stemme omkring forsvarsforbeholdet i juni måned? Jamen, jeg vil anbefale, at man stemmer nej. Hvis man spørger nye borgerlige, så skal EU koncentrere sig om det, EU er gode til, om frihandel og det indre marked. Vi skal styrke vores forsvar, men det skal ske gennem NATO og ikke ved at lave et ekstra ben i EU. Jeg kan godt forstå, at amerikanerne og de øvrige, som har trukket slæbet øh, længe, higer efter, at vi de lande, som ikke betaler de 2% af vores BNP til forsvaret, som vi har lovet, at vi stepper op og kommer øh, til at betale mere. Og det synes jeg, vi skulle gøre også gerne før 2033, som jo er noget af det, som, øh, som aftalepartierne bag det her såkaldte nationale kompromis har, har besluttet. Lad os styrke forsvaret gennem NATO, ikke gennem EU, øh, og lad os fastholde vores forsvarsforbehold alt, hvad vi tidligere har givet af magt til EU, har været en glidebane. Hver gang vi har givet EU magt eller mulighed for indflydelse over Danmark, jamen så har man ragt dem en lille og de har taget hele armen. Det ønsker jeg ikke, og det ønsker vi ikke i Nye Borgerlige, at man gør på forsvarsområdet. Vi ønsker at styrke vores forsvar gennem NATO, så derfor anbefaler vi et nej. Så er der en sms, der spørger, hvordan skal landbrug og fiskeri overleve i Danmark? Det er et super godt spørgsmål. Det er to af de erhverv, som jeg er vanvittigt optaget af. Vi har nogle mennesker, både i vores fiskeri og i vores landbrug, som står op tidligt om morgenen, som har ben fysisk arbejde, som arbejder uanset om vejret er øh, barskt, om det er mørkt udenfor. Og som ved, at eller muligheden for at få brød på bordet, det er altså, at man stopper morgenen. Der er ikke noget, der hedder, ej, jeg orker ikke lige. For hvis ikke man kommer ud på havet, jamen, så er der ikke nogen fisk. Og hvis ikke man øh, får øh, passet sin dyr eller sin jorder, jamen, så risikerer man, at høsten slår fejl, eller at, øh, at, at dyrene går til og ikke øh, giver de insekter, som man skal have. Så derfor er det helt afgørende, at vi passer bedre på vores fiskeri, at vi passer bedre på vores landbrug. Vi har også haft tradition for, at vi i Danmark har haft fisk af meget høj kvalitet, haft konsumfisk, som vi som danskere har kunnet købe til fornuftige priser af høj kvalitet. Det er efterhånden, eller det hører efterhånden til sjældenhederne i store dele af Danmark, at man kan gå ned til havnen eller ned til stranden og købe fisk. Man kan det heldigvis stadig nogle steder, men alt for mange steder der er det sådan at man er nødt til at købe fisk fra fryseren eller fra et meget lille udvalg i et et supermarked og det er jo helt helt skørt når vi er et land med så meget vand omkring os Lad os give nogle bedre muligheder for vores fiskeri og også nogle bedre muligheder for vores landbrug. Når vi taler landbrug, jamen, så bliver de jo landmændene ofte udskammet, som om de både er dyrplager og de er dårlige for miljøet, og de er dårlige for klimaet osv. Og det er simpelthen ikke rigtigt. Når vi ser på, hvis man tager et enkelt eksempel eller et enkelt område, hvis vi ser på CO2-udledningen, så er... Danske landmænd, nogle af dem, der på verdensplan producerer fødevarer med det aller laveste CO2-aftryk per produceret enhed. I virkeligheden kan man sige, at, at danske landmænd er øh, vores klimahelte og er globale klimahelte. Og derfor burde man, hvis man er meget optaget af CO2-udledning, så burde man sige, at vi skal have større landbrugsproduktion i Danmark og ikke mindre. Men øh, det siger man typisk ikke på venstrefløjen, for i virkeligheden handler det ikke om, om øh, der bliver produceret eller om der bliver udledt mere eller mindre CO2 fra landbruget. Det handler om, at man gerne vil af med nogle af de erhverv, som man øh, ikke kan kontrollere. Og det er jo typisk øh, de her liberale erhverv, som, øh, med mennesker, som er, ja, er flittige og står tidligt op om morgenen og, og passer deres, deres arbejde. Så jeg har et hjerte, der i den grad banker for de her to erhverv, og jeg så gerne, at vi et sænker skatterne for de to erhverv, og to fjerner nogle af de mange administrative byrder, der er for begge erhverv. Sådan så man kan planlægge sit landbrug, man kan planlægge sit fiskeri med en viden om, at der ikke lige om lidt kommer nogle politikere og tager brødet ud af munden på en. Så er der en telefon, som er Karl Jørgen fra Aalborg. Velkommen til, Karl Jørgen. Tak. Du har et spørgsmål, tænker jeg. Ja, Ja, ja øh, Pernille Værmon, hun sidder og siger, at, at, deres parti det er absolut de bedste til at sørge for, at vi får flere penge mellem fingrene. Og jeg kunne da godt tænke mig at spørge hende, hvorfor mener hun egentlig, at de skulle være meget bedre end alle de andre partier, som har prøvet at gøre lige nøjagtigt det samme. Altså, det, det kan jeg ikke helt forstå. For mig, der lyder det bare som om, at det er den særvalige smøre politikere, der kommer med, for at også vælge over på deres partier. Og når vi så kommer ind på deres parti, så er det helt andre boller på soppen, der sker. Det kunne jeg godt tænke mig lige i første omgang i hvert fald. Hvad hun siger til det. Tak, Karl Jørgen. Det er, det er mig, du taler med. Øhm, Nå, det og det er jeg, mig, <laughs> ja, det er det. Og ved du hvad? Jeg kan faktisk godt, for, jeg kan faktisk godt forstå, jeg kan faktisk godt forstå, at, at du er, at du er mistænkt som. Jeg har det selv sådan. Jeg afskyr, når der er politikere, der siger en ting og lover en ting, og så gør de noget helt andet. Og dem er der desværre rigtig mange af. Jamen, sådan Ingenting... har det været i tid, som jeg er selv gamle SF er ja. gammel og, SF'er, og har været med til at forskellige ting inden for politik. Og jeg har også været med til at lå guld og grønne skoven, og så skoven den skulle vises frem, så var skoven vissen, Ikke? <laughs> altså det, det er jo ikke den rigtige måde at gøre det på. Men jeg er godt klar over, at det, den, hvis man vil have noget ført igennem, <clears throat> jamen, så må man jo kæmpe for sin politik. Det kniber bare med at holde de ting, når man først kommer ind og sidder på tabaretten. Men det har du fuldstændig ret i. Altså, jeg synes jo, det er beskæmmende, når man først får magten. Det er jo færre nok, hvis man som øh, et lille parti de år, SF ikke har øh, været en del af et, øh, været en del af regeringen, eller været en del af det parlamentariske grundlag for regeringen, at man så ikke har kunnet få sin politik igennem. Men hvis man sidder i regeringen, og man har lovet danskerne, at man vil gøre noget, jamen, så skylder man også at holde de løfter. Og der må vi jo bare sige at både røde og blå partier i den grad har svigtet. Og derfor kan jeg godt forstå, at du er mistænksom. Jeg siger ret ærligt, at det her det er det, vi vil kæmpe for, og det vi vil vi gøre med alt, hvad vi har af mandater. Men jeg vil også love dig, at hvis ikke vi får det igennem, hvis vi sidder med forhandlinger, hvor vi er nødt til at bøje os, jamen så går jeg gerne ud og fortæller danskerne, hvorfor vi har stemt for en aftale, der måske ikke er helt sådan, som vi havde drømt om, men hvor vi har fået noget af det igennem. Og det synes jeg jo også, man skylder. Ja, du, du er politiker, du snakker meget. Men hvorfor er det så, du mener, at, at vi faktisk har flere brug for de penge, end vi har? Hvad er det egentlig, du mener? Er, er vi fattige, eller hvad er vi egentlig? Eller, vi, vi mangler jo faktisk ikke noget. Jeg er selv pensionist, og bliver snart 74 år, og har det pisse godt, og får en god... Vi uh, uh, mangler sgu ikke, ikke penge. Og, og nu vil regeringen så til at, at sige, at I skal sgu have 5.000 kroner med i morgen, fordi så søge pensionister. Men langt de fleste af dem... De har skåret 9.000 90 kroner af banken, og mange vækken Så kan de penge ikke bruges til noget andet? Jeg synes i princippet sagtens, man kunne oprette en konto, så alle de danskere, der synes, at det er så fint at betale høje skatter og afgifter, jamen de kan sætte pengene ind på en konto, og så er der til øh, lidt ekstra velgørenhed hister her, men jeg tror, der er, jeg tror, der er rigtig mange danskere, ikke mindst nu, hvor priserne på, øh, på el, på gas og så videre stiger, som er klemte. Fødevarepriser stiger og så videre. kære Pernille hvis vi ikke kan overleve, hvad end vi får 5.000 kroner mere eller mindre end en jamen så kan vi ikke overleve alligevel, Det, det dækker til en tank benzin og en post af ikke? Ja, jeg tror ikke det handler om om danskerne kan overleve. For mig handler det også om et en rimelighedsbetragtning og om hvem der skal have lov til at bestemme over mit liv, danskernes liv og danskernes penge. Og hvis vi hvis vi giver politikerne op mod halvdelen, af det vi tjener til at at bestemme over. Jamen så betyder det også at politikerne bestemmer over halvdelen af vores tid, hvis man kan sige det sådan. Altså, penge er jo et eller andet sted opsparet tid. Når jeg går på arbejde og tjener penge, og halvdelen af de penge, de skal betales i skatter og afgifter, for mit vedkommende mere end halvdelen, jamen så betyder det jo, at der er nogle andre, der bestemmer over halvdelen af den tid, som jeg investerer i et stykke arbejde det kan man jo godt som venstreorienteret synes, at, at det er helt jo, rimeligt. Jo, som borgerligt tror jeg på, at danskerne er bedst til at, at bestemme over deres egne penge. penge Der skal også nogle penge til for at bevare vores velfærdssamfund. Det kommer jo ikke bare tøj og kartofler og æbleskræller, vel? Nej, det, det gør det ikke. Det skal til for at bevare men, vores velfærdssamfund. Det gør det. Og for men, skal vi også betale det, der skal til for at holde det kørende. Det skal vi. Det, kom, og, det kommer sgu ikke af sig selv. Nej, det, det gør det ikke. Men, men lad mig give dig et eksempel. Vi bruger i øh, lige omkring 40 milliarder om året på erhvervstilskud. Altså tilskud til forskellige erhverv, som danskerne betaler øh, skatter til. I stedet for at give de her penge i tilskud til erhvervene, så siger vi nye borgerlige, lad os nu fjerne nogle af de tilskud og så til gengæld sænke skatterne for alle virksomheder. Så vi ikke laver sådan en uh, pick the winner til specielle erhverv, men vi sørger for, at de erhverv, som finder på nye gode idéer, som klarer sig godt og som kan konkurrere på markedsvilkår, det er dem, der tjener penge, og dem, som uh, ikke kan klare sig, jamen de må jo finde noget andet at lave. Øh, det er et Hvordan? konkret eksempel. Stå ind på noget lidt rigtigt der, fordi hvis vi bliver ved med at skal beskatte firma eller dem, så bliver det bare ved med at sende deres fabrikationer ud til Indokina, Indonesien og Taiwan og Kina, i stedet for at bevare vores arbejdspladser på danske hænder. Præcis. Men, men så, så, er der, så er der noget andet, fordi vi forkæle danskere, vi er forkælede folkefærdige, og lige, lige så snart Jamen, så, vi kan godt finde på at stille os op og strække. Jamen, i 14, der er tre en morgen, for at få en krone med i timen. Og den krone kan vi ikke engang nå. Og, det, det vi taber, kan vi ikke nå til nem resten af vores liv. I stedet for, at vi skal blive ved med at køre lønninger og lønningerne op, så er det bedre at passe på, at prisstillingerne ikke bliver for høje. Fordi så har vi råd til at give ind skat, vi skal give for at holde vores samfund kørende. Og når vi ikke skal have de der kæmpe høje lønninger, så har vi også råd til at beholde vores fabrikation. Af, af, af Lego, og hvad er det nu ellers er. Lego, de har fået et til men, men Carl Jørgen, det lyder, det lyder jo næsten borgerligt, fordi det, som vi siger, det er, i stedet for at give de her særlige tilskud til den ene eller den anden, i stedet for at hæve lønningerne for eksempel til de offentlige ansatte, så lad os dog sætte skatterne ned, sådan så folk kan få lov at beholde flere af deres egne penge selv, og det vil også, altså hvis man, hvis man bliver ved med at give særtilskud, for eksempel de her øh, særlige checks, som man nu vil uddele til pensionister. Tidligere var det øh, indvandrere uden arbejde, man gav særlige checks til. Hver gang man gør det, jamen så risikerer man at øge inflationen. Det, det er sjældent at møde nogen, der snakker mere end mig. Men, men, men det, det er jo også godt nok, men så er der også nogle af dine kollegaer fra andre partier, der er inde på, når vi får flere penge mellem hænderne, så stiger varen bare, så stiger inflationen, og så kommer vi ind i en rund cirkel, der bare kører rundt, og så bliver cirklen større og større og større, indtil den eksploderer. Hvad, hvad, gør vi så? Jamen det er korrekt, og det er jo derfor, man er nødt til, når der er inflation, så er man simpelthen nødt til at spænde livremmen ind. Det gør danskerne ja. i øjeblikket, men det bliver man også nødt til at gøre det offentlige. Hvis det offentlige bliver ved med at bruge vi skal den, stadig vi skal flere penge. Det bliver lidt ud igen, når vi får den efter sig. Skal vi så spænde livremmen en hul ud igen? Nej. Og når vi så er med ja. at bruge dem, skal vi spænde to huller ind. Fordi så er det hele stedet meget med, fordi at forretningerne, de lugter jo også penge. Det er, nu er rigtigt. Jeg har vores penge, det ved vi jo godt. Det er rigtigt. Jeg bliver nødt nød til at bruge det her som det sidste svar, og så får jeg at vide min øresnegl, at vi skal, okay. skal runde af her. Men du har fuldstændig ret, at give, at give checks ud på den her måde, det er skidt øh, for, for inflationen, og derfor er det ikke den rigtige måde at gøre det på. Det, som Nej, regeringen gør her, det er helt forkert. Det bedste vil være, at det offentlige spænder livrem ind, at man sænker det offentlige forbrug, og så kan man jo, når man har sænket det offentlige forbrug, også sænke skatter og afgifter. Det, det var tak for det. Tak, Carl Jørgen. Ja, okay. Tak Har det. Tak. Godt. Så er der et spørgsmål på SMS. Hvad vil I gøre ved den store mangel på arbejdskraft? Jamen, der er flere parametre. For det første skal vi jo sørge for, at de indvandrere, som er i Danmark, og de udlændinge, der er i Danmark, at de er i beskæftigelse. Hvis man er her og er udenlandsk statsborger og ikke forsørger sig selv, jamen så må man rejse ud eller tage sig et arbejde. Og vi bliver nødt til at sikre, at flere af de udlændinge, der er i Danmark, at de forsørger sig selv, at de bidrager med deres arbejdskraft og alternativt rejser ud. Det kan ikke være rigtigt, at øh, vi som danskere skal betale understøttelse, øh, integrationsydelse osv. til udlændinge, som ikke vil arbejde i en situation, hvor der er så stor efterspørgsel efter arbejdskraft. For det andet, så bliver vi nødt til at frigive nogle af de mange mennesker, som er ansat i den offentlige sektor, til det, jeg vil kalde pseudo-arbejde eller decideret øh, ja, nyttesløst arbejde øh, til gode stillinger i det private erhvervsliv. Det er for eksempel jobcentrene. Der er mere end 10.000 ansat i de danske jobcentre. Vi siger, lad os nu frigive de 9.000 af dem. Resten kan vi godt bruge fordi der skal stadig være hjælp til dem som har brug for efteruddannelse og så videre, men lad os frigive de 9.000 som kan frigives til gode jobs i det private erhvervsliv. Tilsvarende er der formentlig både i styrelser og ministerier en række personer som ja, som kunne undværes uden at nogen ville opdage det. Så lad os frigive nogle af de mennesker som er offentligt ansat i dag, og som leverer ikke kerneydelser, men som i virkeligheden bruger mere tid på at beskæftige sig med, med administration og byråkrati. Lad os frigive dem til gode jobs i det private, og endeligt, øh, hvis ikke vi er dækket ind her, jamen så er vi åbne over for, at man kan gøre det lettere for danske virksomheder at få kvalificeret international arbejdskraft, men på en ordning, hvor det selvfølgelig skal være efter danske løn og arbejdsvilkår, og hvor det naturligvis skal være fra lande, som vi har gode erfaringer med. Og det betyder, at vi skal ikke importere mere arbejdskraft fra lande, hvor vi oplever kultursammenstød, som vi for eksempel oplever med de mennesker, der kommer fra med. landene Så altså tre punkter. De udlændinge og indvandrere, der er i Danmark, som er uden for arbejdsmarkedet, de skal i arbejde de offentligt ansatte, som øh, ja som leverer søvdoarbejde, for eksempel i de danske jobcentre ja, er de skal ud og have gode jobs i det private erhvervsliv og tre åbne for international kvalificeret international arbejdskraft på danske løn og arbejdsvilkår men kun fra lande som vi har gode erfaringer med det er de tre bud vi har på at få, øh, få mere arbejdskraft til danske virksomheder som i den grad skriger efter arbejdskraft så er der en telefon, og det er Axel fra København. Hallo. Hej Axel. Du taler med Pernille Wermund. God aften, Pernille Værmund. God aften. Øh, ja. Jeg skal lige have øh, blændet dig ud af mit fjernsyn, for der er for skudt her. <laughs> øh, og den der, hvis du kender tv-udtrykket lipsync, labesynkronisme, den er meget væsentlig. Det er i den grad forvirring. Øjeblik. Jeg klipper lige øh, billedet væk, jeg kan, men jeg kan godt lide at se på det. Altså. det. Nå, ved du hvad? Jeg, jeg har læst datalogi ned på RUK fra oh, for 1979 og øh, blev ikke færdig med det, men var en af de to første i landet, som havde kombinationen datalogi kombineret med massemedieuddannelse. Øh, vi begge to stoppede i ugetid. Men jeg vil gerne høre dig Tror du på, at de teknikere med deres debatplatforme, internetplatforme, tror du, det lader sig gøre at regulere dem? Øh, det bestemmer vi jo sådan set selv. Øh, selv på for... det. Undskyld. Tror du på det? Jamen, jeg tror på, jeg tror på, at vi kan gøre mere, end vi gør i dag. Altså det, som er dilemmaet i dag, det er jo, at øh, man forsøger at regulere dem ved at lægge en, øh, en lovgivning ned over dem, der gør det strafbart for de her platforme, og det er jo noget af det, som, som kommer inden for den nærmeste fremtid. Det vil blive strafbart for de her platforme, hvis ikke de har fjernet øh, indhold, som er forbudt. Altså det kan være en jurier eller trusler inden for 24 timer. Dilemmaet er bare, at når vi ser på, hvor lang tid det danske retssystem bruger på at vurdere, om en udtalelse er øh, en reel trussel eller er en jamen så tager det jo af gode grunde væsentligt længere end 24 timer, Og det betyder, at man risikerer at pålægge dem en opgave, som, som betyder, at øh, Ja, at de kommer til at lukke mere ned for den offentlige debat på de her platforme, end de behøver. Så det er jo den vej, man vil gå, og det er set fra mit perspektiv at skyde gråsbuer med kanoner. Det andet, man kunne gøre, det er at sige, jamen de vilkår, der gælder i det danske samfund i øvrigt, altså hvis jeg udtaler mig injurerende, hvis jeg truer nogen, jamen så er det strafbart. Og det bør selvfølgelig også være strafbart, hvis jeg gør det på sociale medier. Og det er de kriterier, der skal være for de her virksomheder. Men at man kun giver dem 24 timer, og at man gør det strafbart for dem, at, eller gør det ansvarspådragende for dem, hvis ikke de har fjernet kommentarerne inden for 24 timer, det mener jeg er helt ude i hegnet. Godt. Okay. Nu skal jeg prøve at fortælle at ikke skal, men gerne have lov til at prøve at fortælle hvordan jeg ser på det. Gjerne. Okay. Jeg ser det sådan, at hele det platformsværk, alt sammen, TikTok, Amazon, Facebook, alt hvad der hedder de såkaldte debatforer, det er i virkeligheden en handelsalgoritme, der har til formål at skaffe data om folks købevaner, deres relationer, deres præferencer. Og sideeffekten og klik base det er, at man også kan debattere. Og de elsker, at folk kævler op og ned og stolper og laver en jury og øh, snakker offentligt i de gamle medier, deadline-medierne, de får en tur om, hvordan de her online-medier er frygtelige og jeg ved ikke hvad. De elsker ballade omkring eventuelt øh, forhåndscensur fordi det skaber trafik på deres øh, platform, så de kan høve data hjem om folks købevaner. Og det andet snak om censur, eller borgens censur, det er en sideeffekt, der gavner de her kæmpe datahøvler. -hø -hø Sådan ser jeg på det. Det andet der, det er romantik om øh, en gammel forståelse af medierne. Kan det være det godt? Ja, lige mod Axel. Uh, hvis jeg bare må afslutte med en enkelt kommentar. Uh, der er jo ingen tvivl om, at der er penge i det for de her uh, store medier, uh, uh, internetmedier og det er sociale platforme. Uh, det, det er jo ikke nogen hemmelighed. Men, uh, men jeg føler mig ret overbevist om, at hvis ikke de i en eller anden udstrækning uh, modererer deres platforme, jamen så vil brugerne flygte, for der er ikke nogen, der har lyst til at være steder, hvor... Uh, hvor truslerne øh, flyver i luften eller hvor der er øh, hvad skal man sige opslag og indhold som er øh, som er krænkende eller som er er meget ubehageligt så, øh, så de har jo også selv en interesse i uagtet at den interesse så også er økonomisk men så har de øh, også selv en interesse i at, øh, at hvad skal man sige vores øh, vores færden på sociale medier i en eller anden udstrækning bliver modereret så har vi et spørgsmål fra Kenneth, og det er en sms. Ved du, om vores kontanter skal udfases? Jeg ved det ikke, men jeg kan jo se, at der ofte kommer forslag om, at man vil udfase kontanter, og det bliver også stadig sværere at bruge kontanter. Jeg oplever selv, når jeg bruger kontanter, at jeg indimellem kan føle, at jeg næsten har gjort noget forkert. Jeg har tre drenge, og, øh, og indtil for nylig har det været sådan, at øh, når de har ønsket sig penge i fødselsdagsgave eller julegave, så har de jo modtaget kontanter fra øh, ældre familiemedlemmer. Jeg har sågar selv været nede og hæve penge i banken, fordi jeg synes, det der med at overføre på penge til en fødselsdag, det virker så mærkeligt. Men, øh, men det betyder jo så, at de har haft øh, kontanter. I, som de har fået i og i stedet for at gå ned i banken med dem, så har de brugt mig som bank, og så har de sagt, mor, kan vi ikke give dig 500 en 500 grundsædel, og så kan du overføre på mobile pay. Det har jeg gjort, men det betyder jo så også, at jeg går rundt med kontanter. For det første, så glemmer jeg ofte at bruge dem. Det er, hvad det er. Men når jeg så endelig bruger dem, og særlig når det er de her lidt større sædler, så kan jeg godt mærke, at så har jeg sådan lidt... Det føles som om, jeg har gjort noget forkert, når jeg har kontanter. Og, og det er ikke sikkert, at der er mange, der har det sådan, men jeg synes jo et eller andet sted, at det vidner om, at man har fået, øh, fået gjort det at have kontanter til noget, som nærmest er forbundet med, øh, med noget ulovligt. Og det bryder jeg mig egentlig ikke om. Jeg ved fra de perioder, hvor jeg har haft en en meget trængt økonomi. Jeg er alene med tre drenge og har haft perioder, hvor jeg har prioriteret at blive boende i deres barndomshjem, har taget et ekstra job for, at det kunne lade sig gøre, men så også har måttet spænde livremmen ind, for at, at, at vi havde råd til det. Jamen så har det været lettere for mig at hæve kontanter og lægge de her kontanter i kuverter eller have dem i pungen og så vide, at, at det her det er, hvad jeg har til en, en uge. Og personligt har det været, ja, har det været, været nemmere for mig at, øh, at passe på pengene, når jeg har haft kontanter, end hvis jeg har øh, brugt mit dankort, hvor man i hvert fald indtil jeg fik mulighed for at få en app med min bank, øh, jo godt kan miste sådan lidt fornemmelsen af, hvor meget har jeg så brugt i dag og i går og i forgårs. Øh, så, så, så der er, øh, i hvert fald for mit vedkommende, der er sikkert også andre, der har glæde af at have kontanter, og, og, og som måske synes, at det er lettere at styre øh, i hvert fald en lidt trængt økonomi med kontanter. Og derfor håber jeg da, at, øh, at kontanterne bevares. Når det er sagt, så er der jo også noget med sådan helt grundlæggende, at, at kontanter ikke kan spores. Og jeg er ikke sikker på, at jeg synes, det er lige sjovt, at øh, folk kan holde øje med alt, hvad jeg går og bruger penge på. Nu øh, er det ikke, fordi jeg laver noget, som, ja, som ikke tåler dagens lys, men, men hvad rager det egentlig andre? Hvor ofte jeg går i biografen, eller øh, hvor mange penge jeg bruger på fitness, eller hvor, hvor ofte jeg tanker min bil, eller hvad det nu måtte være. Jeg, jeg synes egentlig, at der, der også er noget privatliv i forbindelse med det at, at bruge penge, og der, der bliver det jo bare enormt let at følge danskernes forbrug og forbrugsmønstre, hvis ikke vi har ret til at have kontanter. Det kunne jo være, at man en dag havde lyst til at, at købe noget eller være steder, som man ikke synes, at, at andre skulle blande sig i. Og ja, der giver kontanterne jo trods alt en frihed. Det betyder ikke, at man skal gøre noget, der er ulovligt. Jeg siger bare, at mellem det ulovlige og det, som man har lyst til at fortælle alle om, så findes der jo en eller anden form for gråzone. Og må det ikke vi alle sammen kan genkende øh, det i vores liv. Så er der et øh, sidste spørgsmål, inden der kommer en lille kort reklameblok, og dermed også en pause til mig, som har allergi, og derfor efterhånden lyder mere og mere øh, tilstoppet. Det er altså ikke, fordi jeg er, er meget forkølet, men jeg er lige i øjeblikket enormt ramt af, af, birkepollen. Melissa spørger, er jeres stramme indvandrerpolitik også rettet mod os, som er født og opvokset i Danmark, som har uddannelse i beskæftigelse? Jamen, vores udlændingepolitik handler om, at hvis man er udenlandsk statsborger, så skal man forsørge sig selv, overholde vores lovgivning og respektere vores værdier. Gør man det, jamen, så er man velkommen til at blive her. Hvis man ikke gør det, så må man rejse ud. Hvis man er født i Danmark og øh, har uddannelser i beskæftigelse og ikke er kriminel, jamen så øh, vil man jo have glæde af vores udlændingepolitik, fordi det vil jo så betyde, at, øh, at man som udlænding vil være en af dem, der bidrager positivt til samfundet, og øh, med tiden vil vi jo forhåbentlig også, og det er jo mit håb og mit mål, vil vi forhåbentlig også have en situation, hvor det at være indvandrer og udlænding i Danmark, fordi vi kun har Folk, der er selvforsørgende, og folk, der er lovlydige og som i øvrigt respekterer vores værdier i samfundet, jamen så vil det at være indvandrer være forbundet med noget positivt, altså mennesker, som skaber værdi for vores samfund. Så hvis man, som Melissa skriver her, er født og opvokset i Danmark og har uddannelse i beskæftigelse og i øvrigt ikke er kriminel øh, eller sådan decideret modarbejder danske værdier og danske normer, jamen så skaber man jo værdi for vores fællesskab, og, øh, og så er man hjerteligt velkommen. Det var øh, de første spørgsmål. Nu kommer der en kort pause. Uh, jeg vender tilbage lige om lidt. Jeg tænker at jeg lige går ud og snyder næsen. Og, øh, og så er jeg tilbage igen. Velkommen tilbage. Uh, vi er i gang med anden time af Spørg direkte på DK4. Jeg har stillet eller jeg har svaret på spørgsmål så godt jeg kunne den sidste time. Nu er der en time tilbage. Hvis du først lige er kommet på nu, så kan du se en genudsendelse af programmet her i morgen. Du kan også se det på YouTube, hvor det burde ligge direkte efter, at programmet er færdigt. Jeg svarer på spørgsmål både på sms'er og på telefon. Du er velkommen til at sms'e herind. Du er også velkommen til at ringe ind. Du kan gå ind på både Facebook og på Instagram og se, og også på YouTube og se, hvordan du gør jeg har et første spørgsmål, som jeg skal svare på her. Karin, der spørger, er det OK, at man som syg skal forsvare sig i jobcentret? Nej, det er overhovedet ikke OK. Det er selvfølgelig helt rimeligt, at man som dansker, hvis man er syg eller hvis man er nedslidt, får den hjælp, man skal have. Det er jo også helt rimeligt, at man får enten en midlertidig eller en permanent førtidspension, hvis man er for syg eller for til at arbejde. Det, der ikke er rimeligt, det er, at man skal piskes igennem jobcentrene, som jo bruger mange milliarder af danskernes skattekroner. Hvert eneste år alene i administration koster vores jobcentre årligt 4 milliarder kroner. Og den pris, den udgift, den er steget i takt med, at arbejdsløsheden er faldet. Så man bruger rigtig, rigtig mange milliarder på at piske syge og nedslidte rundt i systemet. Det offentlige sparer penge. Hvert år er der folk, som er berettigede til en førtidspension, som lever på kontanthjælp, fordi man forhaler deres, deres proces og deres beslutning om at give dem en førtidspension. Man sender folk i ressourceforløb, til trods for at de er meget syge, der er til og med folk, der dør, før de når at få den hjælp, de skal have. Der har for nylig været en grufuld historie om øh, en ung mand, der hedder Nick, som selv da han lå og var terminalt syg, han døde desværre, øhm, og, og selv da han lå og var terminalt syg, jamen der var jobcentret ude efter ham. Det er ubærligt, at vi har indrettet et regime i vores velfærdssamfund, som i den grad er sat til at piske de syge og de nedslidte rundt. Jeg tror, at de fleste danskere vil sige, at hvis man er for syg eller for nedslidt til at arbejde, jamen, så skal man selvfølgelig have en, en hjælp. Og jeg tror, at de fleste af os vil sige, at det er noget af det, som vores, øh, vores velfærdssystem er indrettet for. Jamen det er jo selvfølgelig for at holde hånden under de mennesker, der har behov for hjælp, som ikke kan klare sig selv og det er ikke det man gør i dag. Man pisker syge nedslidt rundt i systemet. Man bruger milliarder på det. Det betyder ikke at de mennesker der sidder i jobcentrene er onde mennesker, men det er mennesker som er øh, sat til at forvalte et øh, en lovgivning som fylder, jeg tror det er omegnet 29.000 sider øh, lovgivningen på det her område øh, fylder. Så det er jo helt vanvittigt. Hvad man skal sidde og forvalte er også helt vanvittigt, hvad man som dansker, hvis man er syg eller nedslidt, bliver underlagt af lovgivning. Vi skal have de syge og de nedslidte ud af jobcentrene. Jobcentrene skal lukkes. Hvis man er syg og nedslidt og får syg og nedslidt til at arbejde, jamen så skal man have en uvildig lægefaglig vurdering. Og så skal man enten have en permanent eller en midlertidig førtidspension. Midlertidig førtidspension kan være relevant for folk, der øh, kan helbredes for deres sygdom, og som måske har brug for nogle år til at komme på benene igen. Det kan jo både være øh, ekstreme psykiske lidelser eller et ekstremt misbrug, som man har behov for at komme ud af, men det kan jo også være øh, sygdomme som kræft eller andet, hvor man selvfølgelig håber på at... Øh, at blive rask igen, hvis ikke man er terminal. Og der er det helt afgørende, at vi giver øh, de danskere, som står i de situationer, en pause, en mulighed for at komme på fod igen, og også øh, den hjælpende hånd økonomisk, der skal til, for at man ikke også skal bekymre sig om sin økonomi, samtidig med at man skal bekymre sig om at blive rask. Så nej, det er ikke OK, at man som syg skal forsvare sig i jobcentret. Jobcentrene skal lukkes. Andreas fra Bornholm ringer ind med et spørgsmål. Velkommen til, Andreas. Det er Pernille oh, Wermund, du taler med. Ja, det er dejligt. Det er godt. <laughs> Jamen altså, nu skal du høre, jeg ringer, fordi at jeg sådan igennem en længere periode, eller sådan en årrække, har undret mig lidt over, at der er rigtig mange partier, som ønsker at få flere i arbejde og få nogle flere uddannelser. Og så er mit spørgsmål sådan lidt, fordi jeg er jo desværre en af dem, man vil kalde en af de svage på det punkt med, at min skole... Øh, ikke har været sådan den bedste. Øh, jeg har ADHD og haft nogle andre lidelser, som har gjort, at øh, jeg faktisk ikke har det, der svarer til en 9. klasse. Øh, og heller ikke en 10. klasse. Og øh, for nogle år tilbage, kan jeg huske, det var sådan lige omkring folkemødet på Bornholm i 2012 13 stykker, mener jeg. Der blev der snakket om, at alle, der skulle have en erhvervsuddannelse, skulle simpelthen der skulle være nogle strengere regler i den form, at man simpelthen skulle have et, der hedder en 9. klasse eller en 10. klasse for at få en erhvervsuddannelse. Øhm, og så er mit spørgsmål sådan lidt til dig. Hvordan ser du på, at de mange af dem, som der ikke måske lige har den bedste skolegang, eller har det rimelig svært, øh, hvordan får man hjulpet dem så godt vidt og muligt videre i samfundet med at kunne få lov til at få en uddannelse og få lov til at komme på arbejdet og, og, tjene sin egen penge? Fordi jeg mener, at vi har et kæmpe problem der, og jeg mener, at vi svigter rigtig mange, der har, der har brug for den videre hjælp til at kunne komme igennem et uddannelsesforløb. Det har du fuldstændig ret i. I Nye Borgerlige er vi meget optaget af, at der findes både danskere med kloge huder, og der findes danskere med kloge hænder, og så findes der selvfølgelig folk, der har både kloge hoveder og kloge hænder. Men i dag er det jo i høj grad sådan, at vi fokuserer på dem, der har kloge hoveder, hvor dem, der har kloge hænder, dem taber vi i systemet. Det gør vi jo blandt andet ved, at vores folkeskole er indrettet meget bogligt. Vi har, som du siger, vi har unge mennesker, som er rigtig dygtige med deres hænder, som har lyst til at komme ud og lave noget praktisk, og som er gode til at komme ud og lave noget praktisk, men som bliver tvunget til at sidde på skolebænken længere og mere, end de kan holde til, og som derfor enten dropper ud af skolen, eller klarer sig så dårligt i skolen, at de har en uddannelse, som reelt ikke kan bruges til noget. Vi så gerne at man i de situationer øh, gav de unge mennesker mulighed for at veksle nogle af de bolige fag til nogle øh, nogle noget erhvervspraktik i de sidste par år, øh, sådan så man i højere grad kan hvad skal man sige få, få unge ud i øh, i de fag som de gerne vil beskæftige sig med. Det betyder jo ikke at man skal være, øh, være i det fag resten af sit liv. Men for mange unge, der kan øh, en erhvervsuddannelse, og især hvis man har mulighed for at, øh, at starte med nogle øh, praktikdage eller praktiktimer øh, i de sidste år af folkeskolen, jamen der kan det være et, øh, et godt første skridt ind i voksenlivet. Så er der jo nogen, der øh, bliver i deres øh, fag resten af livet. Der er også nogen, som starter ud som anlæggsgarder, og som efterfølgende læser videre øh, og, og ender som måske landskabsarkitekter eller andet, fordi man så senere i livet med den faglige ballast, man har, får mod på at læse og på en måde, som man måske ikke havde, øh, da man var i sine unge år, særligt hvis man har øh, ADHD eller andet, som kan øh, være særligt voldsomt i, i ungdomsårene, jamen så, så er det svært at, at blive sid, altså sidde stille og, og koncentrere sig om en bog. Men Også, kunne, kunne I gå ind for eksempel, da jeg var, nu er jeg så 33 år, og bliver 34, og jeg har været den mølle igennem i, under Bornholms regionskommune i mange, mange år, hvor jeg faktisk føler mig lidt svigtet. Det er en anden ting. Men nu er det sådan, at jeg har fået en søn, øh, som også er teenager, og han har præcis det samme øh, lidelser som jeg har. Og øh, allerede i 5. 6. klasse, der kom han hjem og græd. Han går i specialskole og trives ikke. Og jeg har så forsøgt, som jeg kunne dengang for 20 år siden, at komme i det, der hedder, hvor man er skoletræt, kunne man komme i noget, der hedder erhvervspraktik, eller man kunne komme ud hos en landmand, hvor man fik nogle maskiner i hænderne. Og så fandt man ud af, at holdt op, det her, det er noget, jeg virkelig har lyst til. I dag, der har regeringen lavet det sådan, at de fleste unge mennesker ikke kan få lov til at komme ud og være i praktik eller røre ved ting, på grund af, at man har lavet nogle nye regler om forsikringer, og hvis nu man får kortet hænderne af, eller hvis der sker en ulykke osv., så videre, så videre, kunne du måske, eller jer ja, i Nyborg måske, overveje at prøve at lægge frem, og så sige, at vi bliver nødt til at komme tilbage til den gamle, øh, på den måde med, at man måske, de børn, som selv kommer og siger, vi har det svært i skolen, vi vil gerne ud og prøve, hvad vi kan lave, arbejde, det kan være på et landbrug eller andre steder, mekanikere, at man måske kunne give de her unge mennesker noget længere ræb, så de har mulighed for at komme ud og dufte til, hvad hvordan det er, fordi i dag, så er det jo desværre bare sådan, som, som jeg siger, det er, at, at, der er lavet om i reglerne, så man kan ikke bare som et, en almindelig skoledreng komme ud, så hedder det måske en onsdag i ugens forløb. Altså en dag på en skoleuge, man kan få lov at komme ud. Øh, og der, der, tænker jeg lidt af erfaring fra mit eget liv. Øh, det savner jeg også lidt, men der tænker jeg sådan, det, det synes jeg personligt havde været en god idé, hvis det kunne lade sig gøre. Altså man fjerner den regel om, at man, ikke, at man godt kan få lov at sende unge mennesker ud, uden at, at det skal være med forsikringer og dit og datten. Altså, Hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja. Vi, vi vil meget gerne, og det er også en del af vores politik, vi vil meget gerne have flere unge øh, ind på erhvervsuddannelserne, og vi vil også meget gerne sikre, at unge øh, tidligere kan få tilknytning til de praktiske fag, og at man som sagt, at man kan veksle noget af øh, sin skolegang i de sidste år, hvis man er skoletræt eller ikke. Øh, Formår at følge med i de boglige fag, man har kompetencer inden for de praktiske fag. At vi så hjælper de unge øh, af den vej. Det er der god grund til at gøre at hensyn til den enkelte unge, for alternativet er at vi folk taber folk øh, i systemet, som du selv fortæller. Det er der hensyn, også god, ja. også god grund til at hensyn til samfundet, fordi vi kommer til at mangle rigtig mange erhvervsuddannede og faglærte øh, de kommende år. Altså det er virkelig en gruppe som vi har meget brug for, så alle dem der øh, som for, for hvem det her er den eneste vej frem, der skal vi gøre det lettere. Og alle dem, der står med valget mellem, om man skal tage en erhvervsuddannelse eller en akademisk uddannelse, der synes jeg jo, at man skal overveje erhvervsuddannelserne, hvis man har hænder, der er godt nok skruet på til, at, at man kan bruge dem. Fordi det er som om, at at det er blevet sådan talt lidt ned, og noget man gør, hvis ikke man kan blive akademiker. Men faktum er jo bare, at vi som samfund har enormt brug for folk, der kan noget med deres hænder. Og jeg har jo også enorm respekt for folk, der kan noget med deres hænder. Vi, har, altså, vi vil som samfund og som kultur også lide et stort tab, hvis ikke vi satser på det her. Så ja, tak bedre mulighed for bedre mulighed for de unge, som øh, har svært ved det bolige, men også bedre øh, mulighed for at dem, der står og ikke rigtig ved, hvad de vil, at de faktisk øh, vælger en erhvervsuddannelse, så kan man jo altid, som sagt, uanset om det er fordi man har været skoletræt som ung eller om man bare har haft det som et aktivt valg hoppe fra den, den akademiske uddannelse over i de praktiske, eller omvendt fra det praktiske over i det akademiske. Jeg tror, der er mange af os, der kunne have godt af at få altså at mærke begge dele vi borer den alle sammen i folkeskolen, men øh, må det ikke vi alle sammen vil have godt af også at kunne noget med vores hænder? Øh, det jo. tror jeg på. Altså, jeg vil lige sige her til allersidste at jeg giver dig fuldstændig ret, og det er jeg enig i. Og øh, jeg vil også håbe og håbe, og virkelig med hele mit hjerte, at man gør det nemmere. Fordi det er som regel sådan, at øh, hvis man har en lidt svær opvækst og har en lidt svær skolegang, så har man nogle gange en tendens til at opgive for hurtigt. Og så er det, man, når man fylder de 18 år, søger kontakthjælp og ikke kommer videre og står stille, kommer i lange ressourceforløber, og i nogle tilfælde, og i værste tilfælde, nu siger jeg bare i værste, det er så, at kommunen opgiver for hurtigt øh, og videre de unge mennesker, som i realiteten godt kan arbejde, men får en stationær, en stationær ledelse hos sin psykiater eller en anden, og så har man en førtidspension. Og der er rigtig mange unge mennesker, og jeg kender flere, som føler det svigt og har følt i, ja, lad os sige, de har kæmpet måske 5-6 år på BOC, for at få den 9. Og 10. klasse, man simpelthen opgiver og ryger på kontanthjælp. Og det er jo synd, at der går nogle gode hænder til at spille på den måde. Så det var faktisk bare lige det, Pernille, jeg vil sige. Men ja. tusind tak, fordi du har lyst til at svare mig på, på mine spørgsmål, og hen og lykke med politikken. Tak skal du have, og selv tak. Jeg kan tak. fortælle, jeg at var, jeg, var, jeg var på et tidspunkt inden, du forsvinder helt, men du kan måske følge med på skærmen, øh, var på et tidspunkt med ude hos den, på en kutter øh, på Øresund. Jeg havde fødselsdag og tænkte, den at skal, den skal bruges på at blive klogere i forhold til fiskeriet. Øh, og på den her kutter var der en, en ung mand, han var på det tidspunkt i begyndelsen af 30'erne, men han fortalte, at han øh, var gået ud af folkeskolen i 7. klasse og han var en af dem som man havde opgivet i systemet. Han øh, han havde også ADHD. Jeg havde hvis så jeg husker to diagnoser. Øh, endte med at øh, ja, at leve på kontanthjælp var tæt på at få en førtidspension, da han så bliver øh, ja, bliver tilbudt at komme med ud på en kutter og finder ud af at det er livet for ham, at komme tidligt op om morgenen, bruge sin krop få den friske luft. Øh, ja bidrager til både samfundet men også til sin egen families økonomi ved at arbejde som fisker det fungerede for ham og han var da jeg var ude med ham det er ved at være nogle år siden men han var, øh, klarede sig så godt økonomisk, til trods for at, at systemet nærmest havde opgivet ham han klarede sig så godt økonomisk, at han fortalte at han forsøgede familien med to børn øh, hans kone arbejdede så godt nok også og havde øh, en god bil at køre i og boede i et hus og det var jo en helt helt anden tilværelse end han ville have haft hvis øh, hvis han skulle øh, ja, tilbringe resten af sine dage enten på kontanthjælp eller med en førtidspension hvor han bare kunne parkere sit hjørne så det var et, et stolt, ungt Menneske, som, øh, som havde et godt liv, og, og også med en historie, som for mig også vidner om, at vi skal passe på nogle af de fag, som kan rumme øh, de mennesker, der ikke nødvendigvis er født til at sidde ved et hævet øh, og læse hele dagen. Altså vores samfund er nødt til. Med det øh, arbejdsliv og de arbejdspladser, der er i samfundet, også at kunne rumme mennesker, som har brug for at bruge deres hænder, og som har brug for at komme ud og, og lave noget andet end at, end at sidde på et kontor hele dagen. Øh, så det er, det er for os, en nyborgerlig, utrolig vigtigt. Så er der et spørgsmål på en sms fra Marate. Hvordan stiller I jer til natur- og nationalparker, hvor dyr lider? Jamen, vi er imod. Øh, de her øh, nationalparker, som jo bliver øh, spundet ind i et eller andet løfte om, at nu skal man kæmpe for biodiversitet, hvilket sådan set er fint nok, men med den omkostning, at der er store dyr, der er køer, der er heste, som lider, fordi de ikke får tilstrækkeligt foder. Øh, I dag er det jo sådan, at man har prøvet det af andre steder, man har haft andre lande. Æh, hvor man har haft de her nationale øh, naturparker. Øh, dem har man nogle steder allerede lukket ned igen, fordi det har været ren dyremishandling. I Danmark har man vedtaget lovgivning, hvor de her øh, nationalparker, øh, naturnationalparker de, øh, de kan opføres med en mulighed for, at man dispenserer for dyrevandsloven. Og det er vi nyborgerlige meget imod. Vi er optaget af, at man passer på dyr. Det gør man privat, og det skal man privat. Det skal man i vores landbrug, og det skal man selvfølgelig også på statens arealer. Jeg har selv været oppe ved Mols og set, hvordan det foregår deroppe. Jeg var der så godt nok på et tidspunkt, hvor hvor der var rigeligt af foder i naturen til til de heste, der gik deroppe. Men når jeg hørte fortællingerne fra dem, der bor der og ser, hvordan dyrene ser ud i slutningen af en sæson, og også når jeg ser billeder af, hvordan de i den grad lider, fordi de er fuldstændig udmavrede, så skammer jeg mig over, at at vi som samfund kan tillade det. Det er et ret vildt og ret barskt eksperiment, og jeg håber, at flere danskere vil få øjnene op for, at det her det er det er dyrmishandling. Jeg så der var en en historie for nylig om en kvinde, der havde fået en dom, fordi hun havde fodret øh, nogle af dyrene i de her øh, naturnationalparker, øh, og og det er jo helt Altså helt bizart, at man kan dømmes og få, øh, som jeg så vidt jeg husker, fik hun en bødestraf for at, øh, at, at fodre nogle dyr, som gik og var totalt udmavrede og udsultede. Altså det nytter jo ikke sådan et samfund, kan vi jo ikke have. Lad os nu sørge for, at de dyr, de får noget foder. Og hvis man skal lave naturnationalparker, jamen så skal man ikke indhegne dyr uden foder, som ikke er øh, beregnet til at gå i de områder hele tanken bag de her naturnationalparker det er at med tiden så vil heste og køer de vil jo så begynde at spise ikke bare græs som er det de naturligt vil leve af, men de vil så også spise grene og hvad der ellers er. Øhm, og, og sådan fungerer øh, naturen ikke på kort sigt. Altså det er ikke sådan at øh, at en ko eller en hest øh, fra den ene øh, fra den ene øh, fra fra ko til kalv pludselig omstiller systemet til at kunne leve af noget helt andet de her parker, de er vurderet af folk, som er biologer, og det er typisk biologer, der har udtalelser om dem. Biologer, de har forstand på biologi, de har forstand på planter og, øh, og på, på det planteliv, der er i naturnationalparkerne, og, og set ud fra et, et, et plantehensyn, jamen så er det da fint nok, men når jeg hører veterinære udtalelser om det, og de er jo sjovt nok ikke blevet spurgt, så er de meget modstander af, at man piner dyr på den her måde. Og jeg synes jo, man skal lytte både til biologer og til veterinærer, og så må man sige, hvis man gerne vil have biodiversitet, og hvis man gerne vil have områder, hvor der er særlige øh, øh, plantearter, som får lov til at leve, jamen så skal det i hvert fald være på, under nogle præmisser, som ikke er til gene for dyrene når det er sagt så er der også det hensyn at når man indhegner de her områder som tidligere har været øh, åbne arealer jeg ved på Læsø har man øh, rigtig fin natur som man nu vil lave om til naturnationalpark. Borgerne på Læsø er glade for at man gerne vil passe på naturen, øh, men mange er bekymrede over at man nu vil indhegne det, fordi det betyder at det øh, bliver sværere for det vildt der ellers færdes på tværs af området at øh, at komme igennem, og det betyder også, at man som mennesker et eller andet sted kommer til at gå i noget, der er mere, øh, ja, mere kultur og mere øh, noget, som, som mennesker har skabt, end det er den reelle natur. Så er der et øh, så derfor vi er imod øh, naturnationalparkerne ikke på grund af naturen, men på grund af, af den måde man man behandler dyrene på. Så er der et spørgsmål til holdning. Hvad er jeres holdning til en politikers pensionsalder versus vores almindelige pensionsalder? Jeg synes jo, det er noget mærkeligt noget, at vi som politikere øh, kan gå på pension, før man kan øh, i den øvrige befolkning. Jeg synes jo, man burde tilpasse pensionsvilkårene for politikere til resten af samfundet. Øh, og jeg tror i virkeligheden, udover at der kan være det, det hensyn, at hvis man sidder som politiker oppe i årene og øh, bliver lidt sløv i hovedet, jamen, så kan man træffe ret vidtgående beslutninger, som øh, for danskerne, som måske ikke er helt gennemtænkte, det er jo også noget, vi lever med. Selvom politikere er unge, så må det ikke det går. Men, men ellers så er der simpelthen ikke nogen rimelighed i. At nogle af de mennesker, som jo trods alt har de bedste arbejdsvilkår, som ikke bliver fysisk nedslidt, og som selv vælger, om de vil stille op år efter år, valg efter valg, at de skal kunne gå på pension tidligere, det synes jeg ikke giver mening. Det jeg synes giver mening til gengæld for politikere, det er, at de husker på, at det kan være godt. Både at komme fra en et erhvervsliv og have noget erfaring ude fra det rigtige, det almindelige erhvervsliv, uanset om man har været offentligt ansat, privat ansat eller selvstændig, så tror jeg på, at det giver god værdi for vores folkestyre, at politikere har erhvervserfaring. Og jeg synes faktisk også, at det vil give god værdi for vores folkestyre, hvis politikere, når de så har siddet i Folketinget i en periode, siger, at nu skal jeg tilbage til mit arbejdsliv øh, og, øh, og, og gøre en indsats der, hvor, hvor, hvor jeg, har, jeg har min faglighed, eller i noget andet, man kan lave, når man er færdig med at være i politik. Men det der med, at, at politik bliver en, en beskæftigelse fra, at man øh, i ungdomsårene starter øh, i en ungdomsorganisation, og måske får et job i et ministerie eller en styrelse, og så bliver man valgt i Folketinget, og så er man der indtil man går på en alt for tidlig pension. Øh, det synes jeg i virkeligheden er noget skidt. Og ja, vi vil gerne have... have tilpasset pensionsvilkårene for politikere, så de passer med, med vilkårene for, for resten af befolkningen. Så er der en uh, telefon mere ind. Det er Jakob fra Østjylland, som ringer. Velkommen til, Jakob. Du taler med Pernille Værholm. Ja, hej ja. Hi, Pernille. Hej. Lige en god aften til dig også. Tak. Jeg har lige spørgsmål til dig skal du høre, for da jeg var omkring de 30 år, der fik jeg en blodprop i øh, hjernen, og så endte jeg på Mæsselov på syge, så fik jeg så en, svær en pension Og inden da, der, der havde jeg en virksomhed, hvor jeg havde en fem, øh, fandme, fem, ansatte, og det må jeg så afvikle. Og så får jeg den pension, og øh, min kone har et godt job, og så øh, i forhold til det, man får udbetalt på sin pension, så bliver man trukken rimelig voldsomt. Når man ikke der tjener godt. Og der har det skulle sådan lidt også skulle underlig i forhold til, at øh, det har jo også nogle udgifter. Og så kan man sige, at øh, jeg synes det er lidt uretfærdigt på den måde, øh, at man øh, bliver straffet på den måde, fordi man er gift med en der tjener godt, når man stadigvæk har nogle udgifter, man skal selv skal betale. Jeg tænker, at du har et spørgsmål til hvad nye borgerlige tænker om det. Ja. Ja. <laughs> Jamen, vi ønsker og altså vi mener at man skal fjerne denne her øh, beskatning af, af ægtefæller. Altså det er det er helt urimeligt. At, øh, at man hvis man får en førtidspension, og, øh, eller hvis man er syg, eller bliver syg, eller kommer ud for en ulykke og får en førtidspension, så er det jo helt urimeligt, at man bliver trukket øh, som, som ægtefælder eller som samboende, øh, fordi den ene par tjener penge, og den anden så, øh, så har en førtidspension. Og det samme gør sig gældende for pensionister. Så den samme beskatning, den ønsker vi at, øh, at fjerne. Det må være sådan, at, øh, at hvis man har øh, ret til en førtidspension, altså hvis man er syg eller så nedslitter, at man ikke kan arbejde, jamen så får man sin førtidspension, og man får den fulde førtidspension, uanset hvad ens ægtefælde så i øvrigt tjener. Det er jo dels for at sikre, at man ikke belaster de, de mennesker, som lever sammen, og som måske til og med får et incitament til at flytte fra hinanden, fordi så bliver økonomien bedre, og vi vil ikke splitte no. danske familier. Men det er jo også for, at man hvis man senere i livet, det kunne jo være, at du havde været single, da du øh, kom, øh, fik din, din blodprop og, og, og din førtidspension, havde du været i den situation og mødt din kone efterfølgende, men så ville det jo være helt urimeligt, at... I to, hvis I så valgte at flytte sammen, øh, skulle, skulle rammes hårdere, end hvis I boede hver for sig. Vi ønsker at bakke op om de danske familier og understøtte de danske familiers øh, muligheder for at være sammen. Og derfor skal man selvfølgelig ikke øh, beskattes hårdere af, at, øh, at man har en ægtefælle, der tjener penge, når man er på førtidspension. Okay. Det var jeg sgu da glad for at høre. Hvad jeg sige? Øh, men... Øh Ja, det var en ting. Så hvis jeg siger, så... Øh, ja. Jamen, jeg har ikke så meget andet at sige til dig, Så det er der, så jeg glad for at høre. Det var godt. Synes, det er, ja. Jamen, det var super. Det er tak, godt. skal du have. Ja, selv tak. Hej. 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 Nå, så kommer der en sms, og det er en af de, øh, en af de sådan mere overordnede element eller pæbe. Hvem er jeres statsministerkandidat? Vi har fra begyndelsen sagt, at vi kommer til at pege på den borgerlige statsministerkandidat, der vil løse udlændingepolitikken fra bunden. Og det betyder, at vedkommende skal indføre et nyt asylsystem, at vi skal stille krav til udlændinge om, at de forsørger sig selv, når de er i Danmark, og at udlændske statsborgere, som begår kriminalitet i Danmark, at de skal udvises. Jeg håber selvfølgelig, at de begge to byder sig til, og gør de det, jamen så må det være den, der har flest mandater i ryggen, som bliver statsministerkandidat. Hvis det kun er den ene af dem, der byder sig til, jamen så bliver det den person, som så byder sig til og vil løse udlændingepolitikken fra bunden, som er vores statsministerkandidat. Jeg synes, det er helt naturligt, at det her må være en borgerlig dagsorden og en af de vigtigste borgerlige dagsordener at få løst udlændingepolitikken fra bunden, fordi en fejlslagende udlændingepolitik har så enorm betydning for både vores økonomi, for vores tryghed og for vores frihed, År for år ser vi, hvordan man politisk vedtager lovgivning, der fjerner frihed fra lovlydige borgere for at forsøge at lappe på en fejlslagende udlændingepolitik. Det vil vi gerne gøre op med, og det er derfor, vi siger, lad os nu få løst udlændingepolitikken fra bunden. Pas på Danmark. Sikre, at Danmark også i fremtiden er et trygt og frit land at leve i. Og det er årsagen til, vi overhovedet har stiftet nye borgerlige, og det er også derfor, det er afgørende for, hvem vi peger på. Men som sagt, jeg håber, at de begge to byder sig til, så må, så må, det være den af dem, der har flest mandater i ryggen efter et valg, der bliver vores statsministerkandidat. Er det kun den ene af dem, der byder sig til, jamen så bliver det den af dem, som vi kommer til at pege på. Så spørger Eva, hvad er nye borgerliges holdning til LGBT-personer? jamen øh, vi har ikke nogen særlig holdning til LGBT-personer. Øh, folk skal leve, som de har lyst til, så længe de ikke generer andre. Så det er sådan ret lidt, øh, ja, øh, hvordan man vælger at leve sit liv, og hvad man har af seksualitet, og om man er en mand, der er til mænd, eller man er en mand, der er til mænd og kvinder, eller man er en kvinde, der er til mænd, eller mæ kvinde, der er til kvinder. Øh, det Altså, det synes jeg ikke er øh, noget, vi politisk skal blande os i. Det må folk selv om, så længe de ikke generer andre, og så længe man indgår frivilligt i, øh, i de relationer, man nu indgår. Så det er sådan ret øh, fri holdning til det. Til Spanien. Tom fra Spanien. Ja. Velkommen til. Du taler om sådan en lille værmånd. Du har et spørgsmål til mig. Ja. Øh, hvorfor må man ikke som pensionist, når man har arbejdet hele sit liv i Danmark, for eksempel bosætte sig i Japan, Australien, USA. Loven, loven, siger sådan, du kun må være der i seks måneder, og så skal du, øh, og så skal du betale, stadigvæk betale husleje i det land, du bor i. Nu bor jeg selv i Spanien. Altså, hvad tænker du på, man ikke må flytte ud? Altså... Ja, på for eksempel, jeg mener det med det, at jeg må ikke flytte permanent til USA. Jo, det må jeg godt, men så mister jeg det sociale tillæg. Jamen, altså, altså, det er på cirka lidt, lidt over 7.000, så mister man det, hvis man bor der ud over 6 måneder i USA. Eller England, nu kan jeg også tage det. Eller Australien. Ja, hvorfor, øh, hvorfor det er indrettet sådan, det ved jeg ikke. Det jeg kan sige om politik er, at vi ønsker, at folk får frihed til at bestemme over deres egne penge. Vi ønsker også at gøre det lettere for danskerne at spare op til deres egen pension. Men den pension, man får, både fra det offentlige og så de penge, man har selv, der skal man selvfølgelig have fuld råderet over pensionen, og politikerne skal ikke blande sig i Øh, hvor man vælger at bosætte sig, når man, har, øh, når man er gået på pension. Jeg synes jo, det er, er helt rimeligt at sige, hvis man har betalt ind til sin pension hele livet, jamen, så er det ens egen penge, man har betalt. Øh, man har betalt ja. sin skat, eller man har måske til og med betalt ind til private pensioner. Når man så går på pension, jamen, så skal man da selvfølgelig have lov til at, at indrette tilværelsen, som man har lyst til så kan der være, det kan være, at der er nogle socialister eller nogle venstreorienterede politikere, som synes, at det er en rigtig god idé, at de penge, man så får udbetalt i pensioner, de også bliver brugt i Danmark. Men det er jo at danskerne, det synes jeg simpelthen ikke er rimeligt. Ja, men så vidt jeg er orienteret, er det, er det din partikulære nej undskyld, af lederne af Dansk Folkeparti, dengang Pia Kærsgaard, som altså sit, sit hadse udlænding, eller Øh, fik så sørget for, at det blev lavet sådan, at øh, man kun måtte øh, bo i EU? Jeg vil gerne følge op på det øh, og, og, og undersøge det nærmere. Altså, det jeg kunne forestille mig, hvis det er, jeg, jeg, jeg ved, jeg kender ikke nok til det, men hvis det er sådan, at, at DF har, har været med til at få indflydelse på det her, så kunne jeg forestille mig, at det var sådan, at man har tænkt, at hvis man. Øh, er en, er en person fra et muslimsk land, der har boet i Danmark hele sit liv, og så flytter ud af, af Danmark, så skal man ikke have lov til at have sin pension med sig. Der har jeg det jo sådan, at hvis man har forsørget sig selv, har tjent penge og også har øh, optjent ret til folkepension i Danmark, jamen så er, skal politikerne ikke blande sig i, hvor man så bor efterfølgende. Hvorimod, hvis ikke man har tjent penge, hvis ikke man har forsørget sig selv, så skal man slet ikke være i Danmark, jamen så skal man tilbage til sit hjemland. Og hvis det er sådan, at, at, at der fra DF's side har været krav om, at, at danskere skal bosætte sig bestemte steder for at kunne få deres folkepension, så vil jeg meget gerne kigge på det. Ja, det er okay og det vil jeg sige, og, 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 og når der kommer valg, have et rigtig godt valg. Tak skal du have. Jeg øh, kan ikke lade være at spørge, hvordan er vejret i Spanien? Øh, det har været, den, den har sagt, øh, mest ustabile år, jeg har boet i Spanien. Jeg har boet i Spanien i fem år, men det er virkelig været koldt, mens jeg har haft det. Øh, jeg bor i Fiorentiola, 23 km fra Malaga. Og Nu er det gode vejr endelig vi kommer. Men det betyder, at, øh, ja, at, at vi måske har haft det lidt bedre trods vores høje skatteprocent i Danmark. Så har, øh, har vi haft lidt mere sol og lidt mere blå himmel end, øh, end du lyder til at have fået. Så ja. ja. Jeg håber, at at der kommer lidt sol ned til øh, til solkysten inden alt for længe. Men øh, ja, tak ja. fordi du ringede ind, Tom. Ja og som sagt have et rigtig godt valg. Tak. Jeg må jo ikke stemme hernede. Det må jeg ikke. Nej. Så må du... Jeg vil, du må, jeg du må... skat til Danmark, ja. Det, og, det, og det er jo også noget af det, vi bør gøre noget ved. Altså stod det til nye borgerlige, så, har, så skulle et danske statsborger have stemmeret, uanset hvor man opholder sig. Det er jo helt skørt, at vi fører en politik, hvor vi skræmmer øh, gode lovlydige danskere ud af landet, eller hvor der er gode lovlydige danskere, som rejser ud for at arbejde en kort periode, og så mister de deres stemmeret i deres fædreland. Så altså, ja. det vil vi gerne gøre noget ved. Men tak fordi du ringede rejste. Jeg, jeg bor, jeg, jeg er pensionist og kun er arbejdsløs tre måneder af mit liv. Ja, og det, og det er jo så noget, der gør, at, at man tænker, hvor, hvordan kan man så miste sin stemmeret, bare fordi man flytter ud? Og hvordan kan man risikere at miste sin folkepension, hvis man flytter til et land, som ikke er et EU-land? Ja. Det virker helt skørt. Men tak ja. fordi du ringede ind. Tak. Hej hej. Hej hej. Så er der en øh, sms fra John, hvor der står, hvad mener I om loven om vandvidskørsel. Øh, loven om vandvidskørsel har gode elementer, og loven om vandvidskørsel har mindre gode elementer. Når, når vi kigger på de gode elementer, så er jeg glad for, at vi har skærpet lovgivningen, sådan så det straffes hårdere, hvis man dømmes for vandvidskørsel. Øh, jeg er også glad for, at det i højere grad vil være sådan med de domme eller de forbrydelser, der kommer til at blive begået fremover, altså efter loven er ændret, at at hvis det er udenlandske statsborger, der taler om, så vil de i højere grad blive udvist. Jeg synes, vi har set nogle grælde eksempler på, at udenlandske statsborgere har kørt vanvidskørsel og har, altså, ja ikke bare risikeret at sætte menneskers liv over styr, men også har slået mennesker ihjel, uden at det betød, at de blev udvist. Og det synes jeg er helt horribelt. Så jeg så gerne, at, at alle udlændinge, alle udenlandske statsborgere, som kører vanvidskørsel, at det ville medføre en udvisning, hvis man begår den form for forbrydelse. På negativ siden øh, er, at denne her øh, lovgivning, også har ramt nogle mennesker, som, øh, som er kommet i klemme. Forstået på den måde, at hvis man låner sin bil ud øh, til en, som kører vandvidskørsel, og bliver dømt for eller bliver taget for vandvidskørsel, så bliver bilen øh, konfiskeret af politiet. Det er et redskab, vi har øh, med, eller som er med i loven for at sikre, at øh, dem, som kører vandvidskørsel ikke bare fortsætter. Men det er jo også et redskab, som rammer øh, nogle af de mennesker, som risikerer at låne deres bil ud til de forkerte. Man kan jo være kynisk og sige, at man skal være varsom med, hvem man låner sin bil ud til, men, øh, men det er jo trods alt lidt barskt øh, at låne øh, en bil ud, og så, øh, og så bliver bilen konfiskeret, fordi den, man har lånt den ud til, har kørt vanvidskørsel. Så det er. er hvad skal man sige, noget af det negative ved, ved loven. Men samlet set synes jeg, det er rigtigt, og det er fornuftigt, at skærpe straffen for vanvidskørsel, og jeg synes, det er helt grufuldt at høre om de her eksempler, hvor der er, er folk, der har øh, kørt fuldstændig vanvittigt, og som slipper med en alt, alt, al for mild straf. Så det er jeg glad for, at, vi har, at der er strammet op på nu. Så er der en SMS fra Thomas, hvad vil nye borgerlige gøre for at løfte sikkerhed, trivsel og arbejdsmiljø i kriminalforsorgen? Det er et rigtig godt spørgsmål i kriminalforsorgen lider man jo, og jeg tænker at Thomas arbejder i kriminalforsorgen siden Thomas stiller det her spørgsmål til dem der ikke kender forholdene i kriminalforsorgen, så er det desværre sådan at der i, de, i den tidligere aftale har været afsat for få midler til kriminalforsorgen. Det betyder, at arbejdsvilkårene er blevet øh, stærkt forringet for dem, der arbejder i kriminalforsorgen. Det betyder så også, at folk øh, i stigende grad er flygtet væk fra kriminalforsorgen, altså at de ansatte har sagt op og bevæget sig væk øh, til, til andre jobs. Og i, i takt med, at det sker, jamen, så bliver det en ond spiral, hvor der bliver færre og færre til at løfte opgaverne, og der bliver mere og mere arbejde til dem, der så er der. Og der er jo også et relativt stort overbelæg på flere af vores fængsler, med folk, der er i dobbeltceller osv., som er ret voldsomt for de ansatte. Det er et problem, det er vi nødt til at gøre noget ved. Vi vil gerne afsætte flere midler til kriminalforsorgen. Vi ville også gerne afsætte flere end det, der er indgået nu. Vi ville også gerne have haft flere af de udvisningsdømte kriminelle udlændinge ud på fængsler i udlandet. Vi var ikke med i aftalen om kriminalforsorgen, fordi vi var uenige i finansieringen vi var uenige i at det skal være lettere for folk der har begået kriminalitet at slippe for øh, den gæld som de har oparbejdet. Det synes vi er helt, helt urimeligt at danske stat eller danske skatteydere skal betale for gældssanering til, øh, til kriminelle. Vi synes også det er helt urimeligt at når man så indgår en aftale med et land som Kosovo om at øh, at kriminelle udlændinge som skal sendes derned og som jo alt andet lige vil aflaste kriminalforsorgen i Danmark. Jamen, at de bare kan komme tilbage til Danmark, hvis de nægter at rejse tilbage til deres hjemland efter endt afsoning. For så er vi jo sådan set lige vidt så har vi folk siddende på Kærs Hovedgård med den omkostning, det nu er. Så så vi vil gerne have haft flere øh, udlændinge ud til afsoning i udlandet, men med den øh, ekstra øh, hage, at de selvfølgelig ikke skal have mulighed for at komme tilbage til Danmark bagefter. Vi vil gerne have afsat flere midler til... Øh, flere ansatte i kriminalforsorgen. Og så tror jeg på at mange af de opgaver som, øh, ja, som i virkeligheden er lidt tunge for kriminalforsorgen at løfte i dag, at de kan kan løftes i andre, er andre. Jeg tror man skal være opmærksom på når man nu taler arbejdsmiljø øh, og trivsel, at, at mennesker eller mange af de mennesker der er ansat i kriminalforsorgen er jo ikke ansat bare for at være vagter. Der er også et socialt engagement, der er et ønske om at gøre en forskel for de indsatte, altså at øh, hjælpe til med den resocialisering, som burde være en del af, af arbejdet i kriminalforsorgen. Og i takt med, at øh, at arbejdsmiljøet bliver mere og mere øh, belastet af, at der kommer flere og flere, mænd, eller flere, og flere indsatte, man skal håndtere, jamen, så forsvinder øh, de muligheder, man har for at bruge tid på resocialisering. Og det synes jeg, man skal være meget opmærksom på, når man nu mander op, at man ikke bare øh, siger, at nu skal vi kynisk gøre folk ansatte i kriminalforsorgen til til nogen, der bare skal være vagter øh, og tage sig af det hårde arbejde, men man faktisk også har fokus på, at, at det sociale arbejde med de indsatte, er en af årsagerne til, at folk søger til kriminalforsorgen, og måske også har lyst til at blive i kriminalforsorgen. Så selvom det koster lidt ekstra ressourcer, så tror jeg, det kan være med til at fastholde øh, nogle af medarbejderne. Jeg tror også, det kan være med til at øh, tiltrække nye mennesker, som øh, skal arbejde i kriminalforsorgen. Og så kan jeg jo håbe for jer, at når I sidder og forhandler, det er jo ikke noget, vi politisk skal tage stilling til, men jeg kan jo håbe for jer, at, øh, at I... Øh, kan, kan, hvad skal man sige, stå sammen om at få, øh, få jeres lønninger lidt op. Og nu taler jeg ikke som politiker, men bare som... Ja, jeg taler jo altid som politiker, det, men det er jo ikke noget, jeg, vi politisk blander os i. Øh, men da jeg hørte, hvad lønningerne var for de ansatte i Kriminalforsorgen, øh, så tænkte jeg, at... Øh, at der er, er, brug for, at man sætter, måske sætter nogle lidt hårdere forhandlere for enden af bordet, for at forhandle på jeres vegne, fordi det kunne jeg da godt ønske for jer, at, at, ja, at, at, at I fik presset lidt mere ud af, af, af det offentlige på, på den konto. Ja, nu ringer Brian fra Valby ind. Brian. Brian, når der er blevet slukket for fjernsynet, så kan jeg sige velkommen til dig. Du taler med lille Wermund. Ja, god aften. Jamen, jeg, jeg har et spørgsmål til dig angående noget fra øh, hvad det, øh, den røde, røde politik, hvor de er øh, gang med at lave noget politistat, fordi at, øh, de vil gerne have, at, at de skal bestemme det hele. Og de gider ikke at gøre noget for borgerne. De gider gerne gøre noget, når der sker noget med krig, og hvad hedder det? Undskyld ikke krig, men noget mellem skydning og, og hvad vi er i, i gaderne på. Der kommer mange ud. Men, men det jeg vil sige, det er, at øhm, i, hvor, hvor, hvorfor kommer som blå blok ind og siger, jamen det gider vi ikke have. Vi skal ikke have politistat, for det er faktisk det, de socialdemokrater gerne vil have. Øh, og det er det, de bygger på i øjeblikket, under de agerede i, i underforstand. Det, det, det betyder, at det gør det ikke øh, officielt, men det gør det underbyggende. Du kan bare sige, at Nick Hækkerup, han stikker sko af for alt det der, det fordi han er godt klar over, at han har lavet noget lort. Men det er også... Nej, undskyld, det sagde jeg ikke, men ja, nu har jeg gjort det. Øh, men jeg mener et eller andet sted, så... Da jeg var under politiets ordenskorps i 2003, så altså frem til 2018, der har jeg jo været med til at hjælpe politiet med afspæring og bevogtning og alt muligt andet. Og jeg har hjulpet dem i hovedet og røv, sammen med 25 andre, som jeg var under, hvor jeg var leder af det. Og ja... Der har vi øh, brugt masser af tid på det, og, og hjulpet på afspæring og hvad vi har. Og, men øh, der har vi bare ikke fået lov til at komme videre, fordi at, øh, de øh, har lagt det ned og sagt, at de der 300.000 kroner, det koster om året at og have også. Det, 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 det er alt for dyrt. Ja, ja, men, men... men, men helt, ja. helt ærligt. Så dit spørgsmål er, hvorfor de borgerlige partier ikke kæmper imod, at øh, ja. regeringen i stigende grad lægger, øh, tager ansvar for borgerne og lægger det øh, hos staten, og det som du kalder ja. en politistat. Ja. Øh, vi, øh, nu kan vi jo kalde det politistat, eller, eller bare en meget stærk statsmagt, øh, og der er jo ikke nogen tvivl om, at vi har en regering nu, som elsker at tage magt fra danskerne. Og, og vi gør, hvad vi kan øh, fra nyborgerlige side, men faktisk også øh, fra flere borgerlige partier for at, øh, at kæmpe imod. Vi havde for nyligt øh, et forslag fra regeringen, som de troede, de skulle have igennem. Et forslag, som handlede om, at nu ville man lave sådan nogle såkaldte no-go-zoner. Det betød, at hvis der var områder, hvor der var folk, som skabte utryghed, og vi ved jo alle sammen, hvem det typisk er, altså det er indvandrerbander eller indvandrergrupper, som står og hænger ud. Hvis der var problemer med det i visse områder, så skulle politiet kunne lave øh, hele områder, hvor det var forbudt for danskerne at opholde sig. I min verden og i nyborgerliges verden, og gudskelov også blandt de borgerlige partier på Christiansborg øh, holdning, jamen så er det at, øh, at gå alt, alt, alt for vidt. For det er jo ikke rimeligt, at almindelige lovlydige borgere får forbud mod at færdes på offentlig grund, fordi der er indvandrerbander eller indvandrergrupper der skaber utryghed. Det, man i stedet skal gøre, det er jo at sørge for at fjerne indvandrerbanderne, eller fjerne indvandrergrupperne. Hvis det er udlændinge, og de begår kriminalitet, så ud af vagten, ikke bare væk fra området, men helt ud af landet. Og så skal vi sørge for selvfølgelig, at der bliver mere frihed for danskerne, og ikke mindre. Jeg synes jo, man under coronahåndteringen ret voldsomt har set, hvordan denne her regering elsker at tage magt fra danskerne, elsker at kontrollere danskerne, elsker at lave systemer for, hvad vi må, hvor og hvornår. Noget af det, som vi skal behandle øh, i Folketinget, eller som vi er i gang med at behandle i Folketinget i øjeblikket, det er et nyt forslag fra regeringen, som formentlig også bliver nedstemt, Gudskelov for det, hvor de borgerlige partier også er imod. Øh, man vil lave forbud mod, at der er salg fra øh, detaljhandlen af alkohol i tidsrummet fra klokken 12 om natten til klokken 5 om morgenen i visse zoner, de her såkaldte nattelivszoner. Og det betyder jo altså, at den 7-Eleven, som ligger på den anden side af gaden, som ikke er en nattelivszone, må gerne sælge alkohol. Men den 7-Eleven, der ligger i en nattelivszone, som er defineret af, at der er bar og café og så videre i området, den må ikke. Det er jo enormt konkurrenceforvridende, men regeringen erkender ikke, at det er konkurrenceforvridende, når de er ikke villige til at give en erstatning, øh, som for den, ja det er jo reelt en form for, for ekspropriation af, af virksomhedens øh, ret til at, øh, at drive virksomhed, den er de ikke villige til at betale. Og, og der er øh, de borgerlige partier øh, modstandere af det her forslag. Noget andet, der ligger i forslaget, er, at man for at forhindre den her chikanekørsel, som jo typisk finder sted blandt øh, unge indvandrere, der kører rundt i nattelivet <gøk> og chikanerer øh, unge, som er i byen for at forhindre det, jamen så vil man lave forbud med at køre øh, særligt langsomt. I, øh, i zoner, hvor man i øvrigt har, øh, har tilladt kørsel, men, øh, men der er nogle særlige vilkår for, hvordan man så kan blive øh, dømt, hvis man øh, kører rundt på en bestemt måde. Øh, og det gælder også for lovlydige borgere, som i øvrigt bare kører på den måde, man nu har defineret i loven. Så der er, altså, der er en række områder, hvor regeringen forsøger at indskrænke borgernes frihed. Øhm, fordi der er nogle problemer man ikke er villig til at løse problemerne fra bunden og gribe fat om nælens rod. og der siger vi fra de borgerlige partiers side nej øh, og stemmer imod det og, og det betyder så også at der forhåbentlig ikke er en fremtid for de her helt vanvittige øh, øh, forslag fra regeringens side der er også en færdselslov hvor folk skal følge og der er så også øh, noget som andre skal følge altså og det er der, og den, altså, og den gælder jo stadig. Men det, man vil her, det er at, at gøre det forbudt at køre Øh, langsomt med nedrullede vinduer og så videre. altså så nogle helt bizarre tiltag hvor man bare må sige at borgernes retssikkerhed hvis det hver altså, hvis det hver gang skal være en vurderingssag for politiet øh, om, om man nu har kørt på en bestemt måde ikke om man har kørt for hurtigt eller parkeret et forkert sted eller hvad det måtte være men øh, men om man har kørt på en måde som politiet vurderer er er chikanerende, så så bliver det altså meget svært at bevare retssikkerheden for, for borgerne. Er ikke Men tusind er tak er for dit dag. spørgsmål, Brian. Uh, vi er nødt til at slå videre til, til et par sms'er, hvis vi skal nå flere inden programmet slutter. <tryk> Og der er en sms. Fra en, som spørger, skal der fortsat være brugerbetaling på storebæltsbrugen, eller skal den gradvist afskaffes? Jamen, vi mener i Nye Borgerlige, at brugerbetalingen skal afskaffes. Vi har i vores økonomiske plan frem mod 2035 skrevet, at vi ønsker en afskaffelse af brugerbetalingen. Vi har indgået en, en aftale med de øvrige partier om, øh, om infrastrukturen i Danmark, men ud over det, som ligger i den aftale, jamen, så ønsker vi at afskaffe brugerbetalingen på, på Storebæltsbroen. For os er det helt afgørende, at vi ikke laver tolmure inden for landets grænser, og brugerbetalingen på Storebæltsbroen er de facto en tolmure. Altså det, at man skal betale for at komme fra Sjælland til Fyn, man ikke skal betale for at komme fra Fyn til Jylland eller køre på motorveje i øvrigt. Det giver jo simpelthen ikke nogen mening. Så lad os nu sørge for, at, øh, at vi øger mobiliteten. Den bro, den er bygget. Lad os sørge for, at danskerne bruger den, øh, og at danskere lettere kan komme fra Sjælland til Fyn, eller fra Fyn til Sjælland, uden at der er en, en tolmur imellem de to dele af landet. Så er der en opringning fra Bent, som er fra Aalborg. Britt Undskyld! <laughs> ja, ja. Hej Britt, du bliver ja, lige til ej. Bent. Det beklager jeg. Brit ja, ja, fra ja, det, ja, ja, Jeg har bare et kort spørgsmål. Ja. Og det er din holdning til mink. Skal vi have mink i Danmark igen? Ja, det synes jeg vi skal. Vi havde, vi havde i Danmark en minkproduktion, hvor dels var dyrevelfærden meget høj i forhold til, hvad man ser minkproduktion andre steder. Dels havde vi minkproduktion af pelses, som var af en meget, meget høj kvalitet, og det betød jo, at, at de landmænd, som havde minkavl, de øh, leverede en, et væsentligt bidrag til vores fællesskaber, og også et væsentligt bidrag til vores økonomiske vækst og velstand. Så står det til nye borgerlige, jamen, så bliver det muligt igen at have minkproduktion i Danmark. Betyder det, at man ikke skal udvikle på dyrevelfærden? Nej, det gør det ikke. Vi vil gerne gå endnu længere i forhold til dyrevelfæren, men at, at afskaffe minkproduktionen i Danmark, det betyder bare, at minken bliver at minkpelsene bliver produceret andre steder med dårligere vilkår for dyrene og også med lavere kvalitet og med øh, arbejdspladser, som så flytter ud af landet og økonomisk vækst og velstand, som vi ikke får gavn af. Jamen, altså det, det, det har du selvfølgelig ret i. Det er bare øh, synd for minkene, fordi det er jo sådan set dyreplægeri. De, de, de er jo vant til at have god plads, meget plads og løb for sig selv. Hvor her der er de på en meget lille plads, og så øh, sidder de tæt sammen. Ja, det argument kan man jo i princippet bruge om alle former for, øh, for dyrehold, som er øh, enten med henblik på at slagte dyret til fødevareproduktion eller til pelsproduktion. Så det er jo rigtigt, at når vi har dyr som for eksempel mink, eller kvæg, der skal slagtes, øh, griser der skal slagtes osv., øh, jamen så er de jo ikke i deres naturlige omgivelser, så er de i nogle omgivelser, som er med henblik på produktion. Og der er det afgørende for os, at vi hele tiden udvikler os på dyrevelfærden, men når vi ved, at vi for eksempel på minkproduktionen var nogle af dem, der havde den bedste dyrevelfærd for minkene, og vi ved, at der er en stigende efterspørgsel efter pels, jamen så er vilkåret desværre det, at der vil være mink, der bliver produceret med dårligere dyrevelfærd øh, i andre lande, hvis ikke vi har produktionen herhjemme. Så jeg så gerne, at vi fik minkproduktion igen, og at vi sørgede for, at de landmænd, som har minkproduktion, fik bedre mulighed for at øge dyrevelfærden, og at vi også på det her område øh, kunne være nogle af dem, der gik forrest og sagde, her skal vi øh, år for år forbedre vilkårene for dyrene, sådan så vi har en balance mellem den produktion af pels, som jo trods alt er meget bæredygtig. En, en øh, minkpels holder enormt længe i forhold til, hvad vi ellers øh, bruger af overtøj. Og det betyder, at hvis man taler bæredygtighed, jamen så, øh, så er der rigtig god fornuft i at, øh, at bruge pels øh, og at købe pels. Øh, men det skal selvfølgelig være efter metoder og efter, øh, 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 hvad skal man sige, på en måde, hvor, hvor, hvor dyrene øh, hele tiden får st stadig bedre vilkår. Okay, ja. Tak, det var bare det, jeg ville vide. Selv tak. Ja, hej. Hej. Så er vi ved at være igennem aftens spørgsmål. Vi har været to timer her på Spørg Direkte på DK4. Hvis ikke du har set med fra begyndelsen, så kan du genudse, udsendelsen her øh, i morgen. Hvis du ser den og det allerede er i morgen, øh, så er jeg ikke sikker på, at du kan se den dagen efter, fordi så ser du allerede en genudsendelse. Men hvis du ser med her i aften øh, og tænker, at jeg vil egentlig gerne se programmet fra begyndelsen, så kan du enten gå ind på YouTube, øh, du kan også gå ind på Facebook eller øh, du kan genudse øh, udsendelsen på Dk4 i morgen. Tusind tak for i aften. Tak for de gode spørgsmål, og til alle jer, som åkkede øh, at lytte med. Jeg håber, at I er blevet klogere, og at jeg ikke har kedet jer alt for meget. Tak for i aften.